Hvor er det fantastisk. Er vi klar? Ja. Er I klar? I'm Solo. I'm captain of the Millennium Falcon. It's showtime. Come get some. Get away from her, you bitch! Endure and survive. Patrick! What is it? Where are you going? I've got to return some videotapes. I hate tombs. Say my name. Eisenberg. Goddamn right. Velkommen til Han Duo episode 69. Den her episode er noget helt særligt, fordi vi for første gang nogensinde sidder foran et live publikum. I det her afsnit skal vi se på rebootet af Power Rangers-filmen, der sjovt nok hedder Power Rangers. Og så kaster vi os over en top 3 over de serier, vi allerhelst så rebootet som film. Mit navn er Jacob E. Hensley, og ved min side Elias Elliot. Var det en god følelse, at jeg ikke skal sige et eller andet som svar på din præsentation af mig, men jeg får en præsentation? Det er første gang, den har fået en applaus, ja. Det er det. Det er ret fantastisk. Tak. Vi plejer jo at indlede vores episoder med en snak om noget nørdet, noget der foregår inden for vores verden på den ene eller den anden måde. Men jeg tænker, det er ret vigtigt, at vi ligesom får i talesat, hvad det er, at folk kan forvente nu, ja, i løbet af aftenen. Vil du tage dig af det, Elias? Ja. Vi har jo vores anmeldelse af Power Rangers, som vi kommer til lige om lidt, som vi glæder os rigtig meget til. Så har vi vores top 3, og så har vi også nyheder. Og så normalt har vi jo også et bonusklip, som mange gange er, hvis der er et eller andet, der er gået galt i udsendelsen, så tager vi nogle klip for det, eller et eller andet, der relaterer til udsendelsen på en eller anden måde. Det bliver lidt svært i aften, fordi så vilde teknikere har vi dog ikke. Men i stedet for, som en lille speciel ting, når det nu er live, så laver vi en lille Q&A til sidst, efter vores afslutningsjingle. Og vi har også, som I alle sammen har været op og give lidt i Han Duo Jokes, der vil komme ret mange, kan jeg forstå, så det bliver en god, fantastisk lang omgang med jeres jokes i aften. Og hvorfor laver vi kun én anmeldelse? Ja, jeg er glad for, at du spørger. Godt. Der er måske nogle af jer, der har undret over, hvorfor vi kun laver én anmeldelse i aften. Der er flere grunde til det. Den ene, det er, at det her det er første gang, at vi prøver det her live. Og vi er meget, meget, meget spændte, lidt nervøse på det hele. Så vi prøver det også lige af, tester vandene og se, jamen fungerer det? Dukker der nogen op? Det har vi så fået bekræftet ret meget, at der gør, og det er fantastisk. Og så justerer vi det sådan hen ad vejen, og så er det også fordi, at vi tænker, det vil være lidt synd at lade jer sidde til klokken 2-3 stykker her i Aarhus i nat, for at vi kan blive færdige med tre lange anmeldelser. Så derfor har vi valgt en anmeldelse, short and sweet, med Power Rangers. Og der er også en anden meget vigtig ting, det er, at når Elias og jeg, vi laver det til daglig i vores studie, så nogle gange, så kommer vi til at tale ind over hinanden, så siger vi lige, hey, lad os lige tage den forfra. Så hvis det ser ud som om på et tidspunkt, at jeg får et slagtilfælde eller sådan noget, og Elias han siger, tag den lige om igen, så det er altså ikke fordi, at det er første gang, og der er noget, der helt kokser. Nej. Vi tager det bare om igen, fordi det skal lyde ordentligt, fordi det her, det skal udgives, ja, som om det ikke er live, selvom vi laver det live, ja, hvis det giver mening. Ikke rigtigt, men nej, jeg forstår, hvad du mener. Men ja. Og i øvrigt, tag endelig billeder. I må meget gerne have jeres telefoner på lydløs, men hvis I tager billeder, må I også endelig gerne poste dem på vores Facebook-side, og hvor I ellers, sådan, så vi kan få det ud og se, hey, vi har det alle sammen fedt, det her I ikke, hey. Men folk kan lytte med i morgen, når vi laver udgiver den her podcast som en live-podcast. Og skal jeg så sige, og med det, lad os så komme i gang? Ja. Skal vi gøre det? Jo. Okay, så du bliver sådan, er du klar? 3, 2, 1. Og med det, lad os så komme i gang med episode 69. Siden 1975 har den populære Super Sentai-serie kørt i Japan. En serie, der hører under tokusatsu. En serie, der hører under tokusatsu-genren, som løst oversat betyder live-action-film med special effects. Det involverer ofte masser af farvestrålende kostymer, special effects og eller forskelligartede monstre i vilde dragter. Bare tænk på Godzilla for eksempel. Super Sentai-serien er en markant del af japansk kultur, og har også inspireret den vestlige popkultur, og blandt andet refereret i både Futurama og Grand Theft Auto 5.
Serien består af en masse lukkede sæsoner med nye karakterer i hver. Men fælles for dem alle er en enkelt historie om de gode mod de onde, og en gruppe af helte, der transformerer sig til farvestrålende superhelte, der både har masser af våben og kampsportsevner, som de bruger til at kæmpe mod ugens monster, troldmand, heks eller rumvæsen. Og med tiden kom der også kæmpe robotter til, og dengang i 1975 så det sådan her ud. Mizu Sentai ゴレンジャーテレビで大活躍のゴレンジャーが映画に颯爽と登場悪辣非道の黒十字軍はどうもな仮面軍団を使ってどんな罠を仕掛けてくるのかこれを迎え撃つゴレンジャーそして秘密兵器バリドリンバリタンクDet er så fedt. Serien har primært været vist på det japanske marked, men har også haft succesfulde visninger i blandt andet Frankrig, Thailand og på Hawaii. I 1985 forsøgte Marvel at lave en amerikansk udgave af Super Sentai-serien med et pilotafsnit, der dog ikke vagte nogen interesse hos de store tv-udbydere. Igennem 3 år havde Marvel nemlig haft et samarbejde med Toei-studiet, der stod bag Super Sentai, om at de frit kunne benytte hinandens karakterer. Noget, der førte til en ultra-syret og virkelig underholdende japansk udgave af Spider-Man, der her får sine kræfter fra et rumvæsen, og ellers har en kæmpe robot til at hjælpe sig. Hvad er det, du har? 地獄からの使者、スパイダーマン。かかれ。Spider-Man Homecoming, ikke? Den bliver så skuffende i forhold til det der. Den har virkelig meget at leve op til. I 1992 startede den 16. omgang af Super Sentai med Kurio Sentai Juranger. Og det er det helt store vendepunkt i hele Super Sentai og Power Rangers historien. For Stan Lee og Marvel var ikke de eneste, der kunne se potentialet i en amerikansk udgave af Super Sentai-universet. Men hvad der ikke lykkedes for Marvel, lykkedes i den grad for den israelske producer Chaim Saban. Oprindeligt var han musikproducer og producerede blandt andet temaet til tegnefilmserierne Inspector Gadget, Mask og He-Man and the Masters of the Universe. Men i slut 80'erne blev han bevidst om den japanske serie, som han allerede der forsøgte at få til USA. Men det var først med Kurio Sentai Juranger-serien, at han fandt den perfekte inspiration, og resultatet blev Mighty Morphin Power Rangers. Years I'm free! It's time to conquer Earth! Alpha, Freedom's Escape! Recruit a team of teenagers with attitudes! Jeg har haft et tema på hjernen så mange dage nu, det er helt vildt.
Mighty Morphin Power Rangers var en serie, der genbrugte meget af materialet fra den japanske serie, såsom alle kampscenerne, effekter og en del af de japanske skuespillere, primært skurkene, der så blev dubbet til engelsk. Men ellers blev hele historien lavet om til det amerikanske publikum. I stedet for fem unge krigere, der har ligget i dvale siden dinosaureræren, som i den japanske, blev det i stedet til fem teenager fra byen Angel Grove i Californien, der udvælges som Power Rangers til at kæmpe mod rumheksen Rita Repulsa og hendes hær af rumvæsner. Serien blev en kæmpe succes lige fra begyndelsen og fik med det samme en prominent plads i popkulturen. Merchandise-salget er efter sigende oversteget $1 milliard, og serien kører stadig på 24. sæson. Og ligesom sit japanske forbillede har de fleste sæsoner forskellige nye rangers og eventyr. I 2014 blev det så offentliggjort, at en ny filmudgave var under forberedelse. Der blev jo også lavet en Mighty Morphin Power Rangers film i 1995, der dog ikke gjorde det store af sig ved billetlurene. Den nye Power Rangers film ville være et reboot af serien med en mere moden tone. Og lur mig, om de ikke skadede til den fanfilm, der udkom i 2015, som virkelig, virkelig viste universet i et brutalt, blodigt og dystert lys. Og hvis I endnu ikke har set den fanfilm, som altså også hedder Power Rangers, så ligger den både på Vimeo og YouTube, og den kan virkelig anbefales. Dog kan jeg allerede nu sige, at filmudgaven ikke går helt så langt, der er ikke så meget blod og vold med i den. Men hvor gritty og mørk de så har gjort Ranger-universet, kan vi se nu, hvor filmen har fået biografpremiere. Just to remind me of my screw up. You know, I don't think we're ever gonna understand each other. They're gonna come here every Saturday just to graduate with all these other weirdos and criminals. I keep a close watch on this heart of mine. I keep my... So, this is where you come every Saturday instead of practice. Tragic. I keep the ends out for the tie that binds. Guys? There's something in there. Billy, you're... Guys! What is it? Security. Somebody should have pointed that out. Wait, I did. You know something happened up there, okay? I'm not the same. I'm strong. How strong? I'm insanely strong. No. We need to go back out there. I'm gonna jump across with her, and then you jump. Piece of cake. Let's go. No, go. Don't jump. Jason, that's not a piece of cake! I byen Angel Grove lever de fem teenager Jason, Billy, Kimberly, Trini og Zack på hver deres måde som udstødte i byen. Jason var indtil for nylig byens helt i kraft af hans rolle som quarterback på det lokale fodboldhold, men efter at have stillet en ko ind i skolens omklædningsrum, en ko som hans medskyldige i øvrigt havde gokket af kort forinden, fordi han troede det var en yver, I kid you not, flygter han fra det lokale politi, blot for at smadre sin bil, ankel, karriere og hele byens beundring. Til eftersidning møder han den autistiske eller socialt udfordrede, eller hvad han nu er, Billy. Og sammen tager de en aften hen til skolens lokale guldmine. Den tager jeg igen. Og sammen tager de en... Det er meget seriøst der. Og sammen tager de en aften hen til byens lokale guldmine, fordi Billy er sikker på, at der ligger noget og gemmer sig. Og det gør der. Via tilfældighederne dukker de tre andre teenager op samme sted, lige i det Billy springer hul i minevæggen og afslører fem møntelignende genstande, der lyser med hver deres farve. De fem følger sporet helt ned til et begravet rumskib, der kontrolleres af druiden Alpha 5 samt Zordon, en gammel, mægtig Power Ranger, der nu har fået sin bevidsthed uploadet til en væg i rumskibet. Han fortæller gruppen, at de er udvalgt til at være de nye Power Rangers.
Deres mission er at stoppe Sordons gamle fjende Rita Repulsa, der er ude efter en krystal, der kan give hende magten over hele universet. Jakob. Ja. Jeg ved godt, at resuméet af filmen måske kan lyde lidt fjollet. Ja. Og det stenede er, at resuméet af filmen faktisk på mange punkter er lidt i tråd med tv-seriens univers, som jo er fuldstændig gakket. Men det er ikke nogen hemmelighed, at den nye Power Rangers film er sådan et forsøg på at opdatere universet og gøre det så lidt mere modent og lidt mere teenage-ængstelig. Ved du, hvad Bryan Cranston sagde? Nej. At det bliver en ny form for The Dark Knight. Okay, han har virkelig meget på kontoen efter Breaking Bad, ikke? Men det her... Ja, han skal passe på. Skal han virkelig passe på med det her. Men synes du, det lykkedes? Jeg kender allerede dit svar, men go. Okay, jeg skal bare lige høre dig. Nu har du tidligere sagt, du har påpeget, at jeg er mere eller mindre ufrivillig, og jeg er faktisk ikke klar over det, når vi er inde til pressevisninger. Jeg nogle gange sidder og krymper og sukker højlydt. Ja. Gjorde jeg det til den her? Ja. Okay, jeg tænkte nok. Godt. Ret mange gange, faktisk. Du laver ikke sjov med, at filmen åbner med, at der er en fyr, som vist nok ikke er vores hovedperson. Er det ikke hovedpersonens ven? Jo, vi ser ham aldrig mere. Aldrig igen. Han har gokket den af på en ko. Det er hans eneste funktion. Det er at fortælle, at lave den her joke med, at de har en ko ind i omklædningsrummet, og så har han så snakket om en eller anden grund, så tænker jeg, jeg skal lige malte koen, for ellers så har den ikke så godt. Og så har vores hovedperson Jason siger, at det var altså ikke en yver, det der. Det var en tyr. Ja. Og så har han gokket en ko. Det er joken. Yes. Og der tænker jeg faktisk, ja. Den starter det meget godt. Okay, godt. Det fortæller mig tre ting om den her film. For det første, jeg hader humoren. To, manden gokker en tyr og forsvinder ud af filmen igen. Jeg hader den her film, fordi der er, altså, det giver ikke rigtig nogen mening manusmæssigt. Og for det tredje, så synes jeg også ret hurtigt, det går op for mig, fordi der er en bilflugtsekvens umiddelbart lige efter, ja. Hvor jeg godt kan se, hvad det er, de har prøvet at ramme. Vi ser bilflugten indenfra, men det ligner lort. Og der er det, jeg tænker, at jeg fandt ud af, at den har kostet det dobbelte af en film, vi var inde og se dagen efter, der hedder Life, som vi anmelder i næste uges udgave af Han Duo, som har kostet det halve, som er tre gange så flot som den her film. Wow, ja, det er ret imponerende. Har du set Dan Israelite? Jeg ved ikke, om man udtaler det sådan. Ja. Nej, undskyld, han hedder Dean Israelite. Har du set hans tidligere film, den der hedder Project Almanac? Ja, sådan en found footage tidsrejse. Okay, kom du hele vejen igennem den? Ja, det gjorde jeg, og jeg var faktisk... okay. Jeg synes faktisk, den var okay. Jeg havde forventet den største gang bag, men jeg var rimelig overrasket over, at den faktisk var fin nok. Okay, det var en tidsrejsefilm. Jeg klarede 22 minutter af filmen. Nå, men så har du slet ikke rejst i den jo. Og så... Det eneste, jeg ønskede, det var, at jeg kunne tage en tidsrejsemaskine tilbage og stoppe mig selv for at sætte den film på, fordi jeg købte den for 19 kroner på Blockbuster for at lave research til den her anmeldelse, og jeg gider det ikke. Det er 22 minutter, som var rigtig, rigtig slemme. Jeg har siddet og set rigtig mange Mighty Morphin Power Rangers afsnit, som forberedte sig til det her. Og det tror jeg måske var en bedre oplevelse, end den du havde. Ja. Jeg har det, altså... Den her film, skal vi lige sætte nogle ord på til folk, der lytter med, eller er med blandt publikum i aften, lige for at sætte nogle ord på. Bryan Cranston, det er ikke The Dark Knight, det er Chronicle møder The Breakfast Club. Ja. Og så bare rigtig dårlig. Jeg har det lidt med den her film, det er lidt som om, at hvis I forestiller jer Breakfast Club og Chronicle og Transformers, har sådan lidt en ugidelig trekant. De gider ikke rigtigt. Det her, det er sådan lidt resultat af det. Det er ikke helt skidt, ja. Men det er heller ikke helt godt. Nej, men nu skal du høre, hvad der er rigtig, rigtig skidt. Hen imod slutningen af den her film, og jeg vil gerne afsløre det, der er der en dialog, der lyder således. Just because you've done something terrible, doesn't make you a terrible person. Okay, Josef Fritzl. Og godt. Jamen, fint nok. Det er sådan, hvad betyder det? Det er mundlort. Jeg er rimelig sikker på, at definitionen på, at du er et skidt menneske, det er, at du har gjort noget skidt. Nå, men, bare anhold mig, hvis jeg tager fejl. Det giver hat mening. Og for det andet, så er det i en samtale, hvor der er en fyr, der prøver at retfærdiggøre til en kvinde, at hun har slutshamed en anden kvinde. Ja. Og hun har taget nøgenbilleder af sin veninde og lagt det op på nettet. Så den her film har sådan en underlig pro-slutshaming-budskab. Det er super mærkeligt.
den her film vil jo rigtig gerne være sådan lidt en teenage-angstfilm, og det kan jeg godt lide, at de prøver at få ind i det, for det giver ret god mening, at de prøver at få det her Breakfast Club-agtige element ind i den her film ved at opdatere den og gå lidt væk fra det overfjollede. Men de går aldrig rigtig hele vejen, og det tror jeg er lidt mit største issue med den her film, det er, at de vil gerne lidt det hele. Det lykkedes den bare ikke rigtig at gøre noget, at de vil gerne være en mere moden, seriøs teenage-angst-superhero-film. Det har vi allerede set meget bedre i Chronicle. Og de vil også gerne være sådan lidt... Så få superhelte-aspektet frem i det, faktisk så har vi set det helt meget bedre i Chronicle. Altså generelt, vi har set det helt bedre i Breakfast Club og i Chronicle. Ja. Og det, der så er der, hvor jeg er mest ærgerlig, det er, at jeg var klar til at se den her film. Jeg er ikke, skal det lige siges, den store ekspert i Mighty Morphin Power Rangers. Jeg var lidt for gammel til serien, da den kom. Jeg ved ikke med dig, du var vel været omkring, 10 år, da den kom? Jeg tror, at på det tidspunkt, den kom til Danmark, der var jeg lige lidt for gammel. Mm. Fordi at... Hvad siger du? Du var 5. Nej, jeg tror den kom til Danmark senere end altså du skal tænke på, det her det var før internettets udbredelse i så høj grad, så jeg tror jeg var generationen lige efter. Mm. Jeg kan huske at jeg overvejede om jeg skulle lege det i folkeskolen, men jeg kan huske at jeg gik i 6., så jeg var også sådan lidt nej, Jacob. Så du legede det, er du for gammel til. Du legede det derhjemme i stedet for. Ja, alene. Ja. Men nu har jeg jo siddet også som forberedelse til det her og set noget af det, og jo, det er et meget, meget specielt univers, men et eller andet sted kan jeg sgu meget godt lide det, fordi det er så sindssygt fucking langt ude, ja, og crazy og over the top. Det synes jeg er ret fedt, og jeg havde håbet på, at de også ville tage det med i den her film. Og de rører sådan lige lidt på det nogle gange, men de vil ikke rigtigt. Det er som om, at vi vil rigtig gerne lave en Power Rangers-film, men vi er sgu lidt flov over Power Rangers, og så vi vil ikke rigtig lave det alligevel. Vi vil hellere lave en mere moden ungdoms-superhelte-film. Ja, og så har de, altså, jeg har skrevet i min anmeldelse inde på Letterboxd, der har jeg bare opsummeret det med en tagline, og det er Go Go Power Razzies. Fordi at den her film, det garanterer jeg nu, der er godt nok et år til, men skriver det bag øret. Jeg tror, at ham, der hedder R.J. Seiler, som desværre ikke er rapper, men hey, der er en popkunstner med, som er en af de 5 Power Rangers. Bare rolig, venner. Vi skal ikke have rigtige skuespillere med. Vi skal gerne have en popstjerne. R.J. Seiler, tror jeg, han hedder. Han bliver nomineret. Det er ham, der spiller Billy. Vi ser et klip med ham lige om lidt. Og så Elizabeth Banks, som jeg ellers holder meget, meget af. Men for helvede, hvor er hun dårlig i... Ja. Altså, jeg siger ikke, at det er Eddie Redmayne dårlig for Jupiter Ascending. Ej, det er det. Det er faktisk der, vi er. Hun overspiller så meget, og problemet er, jeg ved godt, at skurkene i den gamle serie og den første film var super campy og kikset, men det går bare ikke, når du har en person, der spiller live-rollespil ude i Vestskoven, og så møder nogen, der tager det her sådan lidt for alvorligt, fordi det gør resten af skuespillerne, og så er der ham, der hedder Billy. Skal vi lige prøve at se et eksempel på hans joke-niveau? Ja. Hey guys, what? Check out how we glow. Oh yeah, I like this. I'm blue. It's not my favorite color, but it's cool. Oh, I'm black. What? I am. No, you're not. Det var Billy. Præcis. Præcis. Jeg talte, da den her film gik i gang, så jeg, okay, der er en afroamerikaner med. Hvor lang tid går der, før de påtaler, at han er afroamerikaner? Der gik 27 minutter. Ja. 27 minutter ind i filmen, så er der nogen, der lige skal understrege, han er sort. Kan vi også få en joke ud af det? Double whammy. Det er så irriterende. Men så vidt jeg kunne se, så var der ikke nogen, der kommenterede, at der var piger med. De fik bare lov til at være rigtigt, der. Og der var ikke nogen, der... Jo, til allersidst. Til allersidst, der er der en, der siger det til sin lillebror. Ah, ja. Nå, men fordi... så glem det argument. Men lad os lige snakke lidt om billedkarakteren, ikke? Fordi... at Billy møder vi første gang. Der er faktisk en ret... Nu kommer der flere ting ind i det her. Fordi at jeg synes, de har tabt en virkelig god mulighed voldsomt på gulvet. Så man også kunne se lidt i traileren. Så Jason, vores hovedperson, ham der kører galt i bilen, han kommer til eftersædning, og her der går de virkelig i Breakfast Club mode. Og der møder han så de andre, der sidder til eftersædning. Der sidder blandt andet Billy, som er den her... han siger selv, at han er uden for det sociale spektrum. Han er noget autist. Han sidder og han er totalt OCD, som jeg også kunne se i traileren, ved at lægge sin blyant der helt, helt lige. Men det er også noget, en karakter, der flagrer fuldstændig til højre og venstre. Så er han lidt autist, så er han overhovedet ikke autist alligevel. Sådan lidt comic relief. De kan slet ikke finde ud af, hvad han skal. Men det, der undrer mig helt vildt, det er, at de eneste, der går videre til at blive noget som helst med Power Rangers, inden for den her Breakfast Club eftersædning, det er Jason og det er Billy. Hvor jeg tænker, hvorfor helvede har de ikke sørget for, at alle dem, der bliver Power Rangers, alle dem, der er totalt udstøtte i byen, som ikke har noget med at gøre, men stadig er super, super lækre teenager. Hvorfor er de ikke alle sammen til den eftersædning? Oh, de tre sidste Power Rangers, der kommer, de bliver introduceret sådan
en halv time, 40 minutter inden i filmen, i stedet for at lægge dem hen ind i starten og lave Breakfast Club møder superheltefilm. Hende der Becky G, popstjernen, hun bliver introduceret ved, at ham asiaten sidder og øjeboller hende super creepy. Hun står oven på et skur og hører Cannibal Corpse. Det er rigtigt. Det er så mærkeligt. Fordi at alle i den her by, der hænger alle unge ud ved byens lokale guldmine. Det er stedet at være. Men de er, altså, de unge i den her film er mere usympatiske end dem, der er med i Generation Hollywood på DR3. Hvis I ikke har set det, så gør jeg en tjeneste og se afsnit 4, hvor Jonathan Harbo snakker om, at det er en pinsel at være så smuk, som han er. Det bliver jeg nødt til at se. Og hvordan det er at blive typecastet som ham, den mega sjov for Shit Happens. Yes. Bryan Cranstons sammenligning med The Dark Knight. Hvis vi lige kan vente et øjeblik med at snakke om Bryan Cranston. Yeah. Men nu sammenligner Bryan Cranston den her films tone med The Dark Knight. Mm. Og det havde givet mening, hvis The Dark Knight på et tidspunkt, der havde været på lydsporet, og Hans Zimmer havde lavet na-na-na-na-na-na-na-na Batman. Fordi at han imod slutningen i den her film, så citerer de Go-Go Power Rangers, og det kommer ud af ingenting. Og der, temaet, det var lidt det, jeg ville lave en Power Rangers-film. Der kommer lige til allersidst i det store showdown. Jeg tror, det er dum-dum-dum-dum-dum-dum. Så er det. Det er det eneste, de relaterer med til den oprindelige Mighty Morphin-serie. De tør ikke rigtig at berøre deres ophav. Det synes jeg virkelig, virkelig ærgerligt. Fordi jeg synes, det var mega fedt, hvis de havde gået den vej og lavet den mere campy og lavet den mere ekstrem. Fordi nu er det bare en origin-film, som vi har set rigtig mange gange før. Den er bedre end Fantastic Four. Synes jeg. Nej. Okay, ja. Det synes jeg. Den er bedre end Fantastic Four, efter min mening. Men det, altså, hvis man har set den ene origin-historie efter den anden, som har været spyttet ud de sidste mange år, så har man set den her, fordi den gør intet anderledes. Nej, men hvordan har du det egentlig med, det der med, at når Christopher Nolan han skal vise Batman, så går han tilbage til begyndelsen, og der går, hvis ikke jeg tager meget fejl, en time før Christian Bale er i batsuitet, og så er det et fucking payoff. I denne her film, der går der halvanden time, før de er i deres dragter. Jeg synes faktisk, deres dragter er meget fede. Ja, men synes du, at det er det, som det unge publikum forventer, når de går ind og ser den her film? Prøv at se plakaten. Ja. Det er det der, de skal vente halvanden time på. Ja. Jamen, det er det, jeg mener. Jeg tror, at det publikum, som den her film tiltaler, det er jo ikke, det er nok også de helt små børn, men dem, som et eller andet sted kender Power Rangers. Og de er jo også vokset op nu. Ja, det er de små børn, der elsker en god gokke-joke på kvæg. Lige præcis. Det er en god pointe. Men folk har også, altså dem, der publikum til det, de har jo set Transformers, så de har jo set meget af det her før. Ja. Så jeg forstår ikke helt, hvad de vil med den her film. Hvad det er, altså, hvem de prøver at ramme med den her film af publikum. Noget, som jeg ikke synes, at du har slået hårdt nok ned på, og jeg havde ikke forventet andet, men det er bare, hvor meget skar det dig i øjnene, at Bill Hader spiller den der virkelig, virkelig dårlig animerede robot. Og jeg elsker Bill Hader, han er fucking irriterende i den her. Ja, jeg kan også virkelig, virkelig godt lide. Jeg synes igen, at det var et underligt element, der pludselig kom ind i filmen, som slet ikke passede ind i filmens tone. Og det er igen det her med, at filmens tone er fuldstændig ud over det hele. Ja. Og hvis filmen havde været mere crazy, så havde han passet langt bedre ind. Men det er sådan en seriøst, de kommer ned i en grotte, og de ser det her rumskib, og det alt der. Det er dystert, og det er mørkt, og fuck, hvad sker der? Nogen bliver taget af nogle robotter, osv., osv., osv. Og så kommer Bill Haders Alpha 5 ned. Oh, hello! Altså, og det bliver sådan ultra fjollet lige pludselig, og det er sådan de to universer, der skærer fuldstændig ind i hinanden. Godt, jeg har en masse spørgsmål til plottet, som du måske kan hjælpe mig med at svare på. Fordi jeg går ikke ud fra, at der er nogen, der har set Power Rangers, vel? Så har jeg været inde og set den i dag i biografen. Er der? Nej, det er godt. Det er kun godt. Du skal ikke spørge igen. Det er kun godt, der ikke har været nogen. Jeg skal bare høre, Elias. Kan du fortælle mig, hvorfor, at hvad hedder han? Zordon. Kan du fortælle mig, hvorfor han dør i filmens åbningsscene, men Rita Repulsa ikke gør? Det er... Godt, det er mit ene spørgsmål. Mit andet spørgsmål er, hvorfor er det meget, meget vigtigt, at de i stedet for at gå ned og tæve Rita Repulsa, som skal gøre sig stærkere ved at samle guld ind for diverse smykkeforretninger, igen, vi laver ikke sjov, det er det, den her film går ud på, så er det meget, meget vigtigt, at de får at vide, nej, Power Rangers, I er fem sunde, og unge mennesker. I kunne sagtens tæve hende nu, før I har fået jeres kræfter. Det er meget vigtigt, at I træner i 2 uger. Hvorfor det? Hun bliver bare mere magtfuld i mellemtiden. Fordi vi skal have en træningsmontage. Men hvorfor? Hvorfor siger han ikke bare sådan I er godt klar over, hun ligner en hjemløs nu. I kunne sagtens tæve hende. Hun har ikke nogen kræfter. I 5 unge mennesker bare tæve hende. Nej. I skal vente i 2 uger. Hvorfor? Altså, hvis der var 5 teenager, der tævede en hjemløs i den her film. Ja, det er selvfølgelig rigtigt. Jeg havde kun lide den lidt mere.
Men faktisk, jeg ved godt, du hader Elizabeth Banks i den her film, og jeg synes også, det er et problem, fordi at for det første, så minder hun mig alt for meget om Effie Trinket i Hunger Games. Der er ikke langt for de to karakterer. Men det sjove er igen, at hendes karakter og den måde, hun fuldstændig overspiller den på, er det, der kommer tættest, i min mening, til det gamle Power Rangers-univers. Præcis. Fordi at der gør de et eller andet, ikke? Men igen, det passer ikke ind i det andet, og det er meget, meget, meget mærkeligt. Og nej, meget, og der er det, jeg tænker på, at hvis du kan jo godt lave noget, der er gritty og voldsomt og R-rated, men så skulle man måske have skrevet til en film som Deadpool, for eksempel, ja, som havde en selvbevidsthed. Den indså, hvor fjollet den var. Det går ikke, at du har en skurkefigur, der spiller tv-serien fra 95, og så resten af skuespillerne, der tager det dybt alvorligt. Ikke? Fuldstændig, fuldstændig enig. Og det er også ærgerligt, at vi lige har haft Logan, ikke? Som har vist, hvad man også kan gøre i den her superhelte-genre. Og så kommer den her og gør det, vi gjorde for 5, 6, 7 år siden. Men der er nogle okay fede ting i den her film. Bryan Cranston er fed. Det kan godt være, at han sammenligner med Dark Knight. Ja. Men Bryan Cranston har stadigvæk nogle replikker, som er fuldstændig vanvittige. Men fordi han er Bryan Cranston, så lyder det bare fedt. Men det sjove er med Bryan Cranston, at det her, det er jo ikke hans første dans med Power Rangers. Han var faktisk med i den første sæson af den amerikanske, hvor han dobbede nogle af de her monstre. Og jeg har et klip med. Det her, det er Bryan Cranston, der lægger stemme til den her. Now you will feel the full power of the Zapper. Goodbye, Power Rangers. Leave my friends alone, you snake. Buddies, attack. Ja. Men i den her film, der spiller han så Zordon, som er den gamle, originale Power Ranger, som er blevet uploadet til en væg. Og det her klip, jeg har, det skal lige siges, at den eneste klip, jeg kunne finde med Bryan Cranston i den her film, det er taget fra en amerikansk morgen-TV's udsendelse. Så der er noget grafik indover, men lyden, den er helt, helt fin. Men det her, det er altså Bryan Cranston i den nye Power Rangers-film. These are them? They're so small. Funny, I said the same thing, actually. You mean to tell me that the fate of the universe is placed in the hands of these children? They're teenagers, somewhere between infancy and full maturity. It's hard to explain, really. Show me the coins. The morphing grid is never wrong. If the power coins have returned to the ship with these teenagers, then these teenagers are the Power Rangers. Okay, quick question. Did I just hear you say we're Power Rangers? Yes. Yes, you are the Power Rangers. Any other questions? No, I think I'm good. Good. Det er lige før, man tænker, den er sgu da meget fed. Yeah. Men med Bryan Cranston, han kan slippe afsted med det der. Der er mange andre, der ikke kan. Men desværre så er det altså også Det er et det manus, Elias. Kigger igennem. Det er et manus, der lyder hen imod slutningen. Der er seriøst replikker, som de har givet i munden på den stakkels kvindelige skuespillerinde, som spiller. Er det den lyserøde Power Ranger? Det mener jeg, det er. Hun skal seriøst. Hun læser bare ekspositioner. Jeg tror, det er regibemærkningerne, hun er kommet til at læse højt ved en fejl. Hun siger ting som, she's attacking the city. Ja, midt ind i kampen, venner. I'm on fire. Ja, de er lige ved siden af dig. De kan godt se dig i lidt. She's destroying my robot. Ja, det er vi godt klar over. Det her, det er ting, hun siger i filmen. Ja. Det er simpelthen. Ja. Og som I ved, så elsker vi jo, når vi får at vide, hvad vi skal tro og føle og tænke selv af de her film. Jeg kan opsummere hele den her film i én scene. Igen, hende, der spiller den lyserøde Power Ranger, mener jeg, det er. På et tidspunkt, så kommer Jason-figuren og spotter hende ind ved sådan en skovsø, hvor hun tager tøjet af, og så i stedet for at sige, hey, sorry, for ikke at være creepy, så står han bare og kigger på hende. Og så springer hun ned i søen, og der bemærkede jeg, og der spurgte jeg dig under pressevisning, sagde jeg, har de seriøst lige computeranimeret, hun springer ned i søen? Yeah. Ja, de har. Og det var ikke sådan et 20 meter spring, altså det var sådan 3 meter, tror jeg. Det opsummerer dovenskab med den her film, en til en. Jeg synes stadigvæk, den er lidt bedre end Fantastic Four. Hi, this is Ivan Reitman, the director of the very first and second Ghostbusters, and you're listening to Han Duo. Det var bare lige Ivan Reitman, no biggie. Eftersom vi netop har anmeldt Power Rangers, der er et reboot af tv-serien af samme navn, så handler vores top 3 den her gang om tv-serier, vi gerne så blive rebootet som film. TV-seriernes storhedstid lader til at lakke mod enden, og vi accepterer dårligere og dårligere plots og tyndere handling, fordi vi er blevet vendet til at se tv-serier. Vi er med andre ord blevet afhængige, så vi har nok nemmere ved at acceptere, at Netflix
serier bruger... Den tager jeg igen, undskyld. Så vi har også nemmere ved at acceptere, at en Netflix-serie for eksempel bruger 13 afsnit på noget, der nok burde have taget 8 afsnit. Derfor kan man nogle gange sidde tilbage med en fornemmelse, tabu, af at det her burde nok have været en film i stedet. Og listen handler altså, bare lige for at understrege det, ikke om tv-serier, der får en afsluttende film i forlængelsen af tv-seriens historik, såsom Sex and the City eller Entourage-filmen, men det handler om en film, der fortæller seriens handling, og den er enkeltstående. Giver det mening? Ja. Elias, kom med din tredje plads. Da jeg var omkring 7-8 år gammel, satte jeg mig ind foran min families tv og holdte min kassettebåndoptager helt op foran højttaleren for at optage, hvad jeg mente var det fedeste serietema, der nogensinde var lavet. Det var temaet til serien Airwolf, om en hemmelig superhelikopter, der både kunne være lydløs, bryde lydmuren og fungere som en enmandshær med et arsenal, der ville gøre John Matrix misundelig. I seriens pilotafsnit bliver helikopteren stjålet af dens egen skaber, der udover at være et ingeniørmæssigt geni, også har en sidefetish med at torturere og myrde kvinder. Seriens hovedpersoner, den indelukkede testpilot Stringfellow Hawk, det navn der, ikke? Det er fedt. Det vil frem i verden. Det vil så meget frem i verden. Og hans makker, den ældre pilot Dominic Santini, går på mission for at få helikopteren tilbage. Og så foregår serien ellers under den kolde krig med utallige missioner over hele verden for den CIA-ledede afdeling The Firm. Forestil dig en ny opdateret udgave, ikke? Med Stringfellow og Dominic modelleret over Nathan Drake og Sully for Uncharted-spilserien, og så med samme stemning som den første Mission Impossible-film, og selvfølgelig en superhelikopter, ikke? Jeg tror på det. Har du nogensinde set Airwolf-serien? Nej. Sådan. Så er du virkelig med, så kan jeg fortælle dig. Men jeg skal bare lige høre follow-up question. Og ja, det tager jeg imod. Du sagde den første Mission Impossible, altså ja. Sådan Brian De Palma, spion-thriller-agtig. Ja, den der er faktisk er lidt mere seriøs og dyster i det. Ikke? Og min yndlings i den franchise. Helt sikkert. Jeg har den på Blu-ray, du kan låne første sæson. Den er seværdig, Airwolf. Hvor mange sæsoner fik den, kan du huske det? Den fik 4 sæsoner. Okay. Og den første sæson er sådan rimelig dyster og ret voldsom. Men så fordi der var mange børn, der så den, så blev det der network, der viste den sådan lidt nervøs, og så begyndte de at gøre anden sæson meget mere familievenlig og meget mere ren actionorienteret, som fortsatte i sæson 3. Sjovt nok, så mistede de en masse seere på det. Nå. Og så blev den cancelled. Ja. Men, og det som så stenede, så var der en tv-station i Canada, der smed penge i at lave en 4. sæson, sådan som man kunne lave den syndicate, altså vise den over hele landet på alle stationerne, men med en tredjedel af den oprindelige series budget, og uden nogen af de originale skuespillere. Lige i første afsnit var Jan Michael Vincent, der spillede Stringfellow med, ellers, og de brugte kun arkivoptagelser fra den originale Airwolf tv-serie. Den er så luset og så billig 4. sæson. Men første sæson. Er den med på Blu-ray-boksættet, du vil låne mig? Nej. Nå. Jeg gør mig ikke i sådan noget, men den er fantastisk. En filmudgave af Airwolf, jeg er faktisk overrasket over, at det ikke er sket nu, så det er på min tredje plads. Hvad er du på din tredje plads? Ja, Daredevils første og anden sæson på Netflix var fantastisk. Men så skete der noget, og I er velkomne til at være uenige, det ved jeg, nogle af jer. Jessica Jones og Luke Cage kom, og fans lod til at slubre det i sig, selvom det var røvkedeligt, og kampscenerne var koreograferet af Ray Charles. Men jeg tror, at en filmudgave af sidstnævnte, nemlig Luke Cage, kunne have reddet rigtig meget. Tempoet i serien, det bevæger sig som en skildpadde, og jeg tvang mig igennem seriens første 6 afsnit. Jeg tror også, jeg ville have castet en mere karismatisk hovedrolle, for hvad Mike Calder havde i størrelse, det savnede han i skærmpresence. Jeg tror, jeg ville have valgt Tyrese Gibson eller Idris Elba, som tidligere selv har ønsket rollen. Hvem er det, der tænker, move away, Idris Elba? Giv mig Mike Calder. What? Så kunne vi også have fået en langt strammere fortalt historie og forhåbentlig kampscener, der var bedre end, ja, hvad end det her er. Wake them up, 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 wake them
no click bitches. I roll with groups of ghetto bastards with biscuits. Check it, my method on the microphone's banging. Wu-Tang slang, I leave your headpiece hanging. Press this, I'm kicking like Seagull out with justice. Don't fuck this, yes, don't do this. Fuck this, red rum, I'm rumbly assault with a tongue. Murder one, my style shots are not like a stun gun. I'm hectic, I'm wrecking with the quickness. Set it on the microphone, the competition get blown. While this nasty ass nigga with my nigga, the Vista. Talks like a bull and got full like a ticker. So bad, stepping up the bag with the boat cap grab. I scream on your ass. Jeg kan ligefrem høre Mike Coulter stå her, efter at den scene er optaget, og tørne op. Cut, den er i kassen. Hvad, var vi markerede kun, ikke? Det var ikke den færdige. Nej, den er fin. Videre. Det her, det er nok den mest lavede kampe. Jeg har ikke set den her serie endnu, men det er nok noget af det mest lavede, jeg længe Du finder ikke noget mere energiforladt. Altså, det er simpelthen ikke i orden, og jeg tror i øvrigt også, selvom det ligner, som Elias så rigtigt siger, at det ligner bare, at det er øvelsen, ikke? Så er den alligevel klippet. Jeg tror, at hvis man tæller, så er det sådan cirka et klip i sekundet eller sådan noget. Ja. Kan I huske, der er en kampscene i Daredevil sæson 1 og 2, som er fucking one take? Det er sådan, man laver en kampscene. Det der, det er lige til at lukke op og skide i. Undskyld, jeg har mere. Sorry. Luke Cage får en anden sæson til næste år, og det kan være en fejl på IMDb, men lige nu ser det ud til, at den kun kommer til at bestå af 3 afsnit, og det tror jeg er en rigtig, rigtig god idé. Men Luke Cage er altså på min 3. plads. Jeg så meget gerne, at de skrottede det her og lavede det til en film i stedet for. Ja. Jeg tror faktisk også, at hans karakter kunne være rigtig, rigtig interessant i et filmformat også. Ja, ja, fordi det er lige nu, der står vi med, jeg kan ikke dø, jeg kan ikke blive sprunget i luften, ha, se med. Altså det er sådan lidt, jeg savner, at der bare sådan er et eller andet mere. Ikke? Og jeg ved godt, at manden er jo usårlig, så det gør, at kampscenerne bliver lidt, du ved, de bliver lidt kedelige, men man kunne godt have udført det på en lidt mere underholdende måde. Mest bare lidt tempo i, vil ikke have gjort noget. Præcis. Det kan godt være, de prøver at få ham til at virke stor, så slår han langsomt, men det er... Ja. Altså, jeg troede aldrig, jeg skulle sige det, lige før jeg kunne lide action-scenerne i Taken 3 bedre end det der. Åh, ja. Lige før. Don't blaspheme. Nej, lige før. Hvad har du på din anden plads? I disse fantastiske tider, hvor især Stranger Things har bevist, at der stadig er masser at hente i den Amblin-eventyrlige 80-inspirerede filmkunst, så tror jeg, at verden er klar til filmudgaven af tv-serien Eerie Indiana. Den kørte i en sæson fra 91 til 92 og handlede om teenageren Marshall Teller, der flytter fra storbyen til den lille flække Erie. Her opdager han hurtigt, at den polerede overflade gemmer på mange syrede, virkelig syrede mysterier. Elvis bor tilsyneladende på Villavejen. En flok vilde hunde brygger på en plan om at overtage verden. Og naboen sælger en helt speciel slags Tupperware, der hedder Foreverware, der holder alt frisk for evigt. Hvor frisk finder Miles ud af, da han en aften sniger sig hen til naboens hus og opdager, hvordan de to teenage-drenge ikke har ændret udseende siden 1964. I'd seen some strange things since coming to Erie, but nothing prepared me for what I saw next. Good night, dumpling. Sleep tight. Don't age. Their mom vacuum seals them every night in giant size foreverwear. Marshall, look! Run away! Run away! I was scared to death. But if I didn't do something quick, my whole family was gonna wind up human leftovers. Serien formåede at blande det dybt absurde og komiske, uden at miste seriøsiteten. Erie Indiana havde Joe Dante med som executive producer, og han instruerede også 5 afsnit, blandt andet det, vi så klip fra her. Joe Dante er instruktøren af blandt andre Gremlins, Innerspace, The Burbs og Small Soldiers. Lad ham instruere filmudgaven, behold den absurde komedie og den oprigtige uhygge, så tror jeg virkelig, at vi kan lave en ny film, måske endda en filmserie, der vil underholde både børn og voksne. Jeg spørger dig igen, jeg kender svaret, men har du set Erie Indiana? Ja, jeg spørger lige på vegne af publikum. You had me at Tupperware. Jeg skal bare lige høre, hvad hedder byen Erie? Ja. Very subtle. Oh yeah. Ja. Og var det sådan, altså nu forstår jeg ikke helt, det var ikke sådan en antologiserie, vel? Nej. Det var nej, ikke sådan ligesom Twin, hvad hedder Twilight Zone? Ja, nej, det var i en sæson. Og så efterhånden blev den en større og større succes, som den blev vist på andre networks. Og det gjorde så, at de lavede en spin-off, som ikke er lige så interessant, der hedder The Next Dimension, tror jeg. Ja. Men den originale, den er blevet sådan lidt en kult favorit blandt mange. Er der nogen herinde, der kender den, har set den? Ræk lige hånden op. I baren og der foran. Sådan. Det er en fantastisk serie. Den er super fed, og det viser også bare, hvordan man ikke laver ting til børn mere. Altså dengang
åh, hvor lyder jeg gammel. Man var ikke bange for at skræmme børn. Det var okay, og det gjorde det også med den serie. Den gad altså godt at se i en filmudgave. Men hvad har du på din anden plads? Andenpladsen er virkelig svær for mig, fordi jeg er den største Californication-fan i verden, men det er altså kun de første to sæsoner, der holder. Og vi snakker om tv-serien Californication, ikke Red Hot Chili Peppers fuldstændig skelsættende album fra 1999. Og det er også rigtig, rigtig geni, det er slet ikke det. Men tv-serien Californication mistede bare noget af al sin charme med tredje og fjerde sæson, og de sidste tre sæsoner er simpelthen ubeskrivelig ringe. Så hvis man kunne gå tilbage og starte forfra og lave en enkelt film med samme handling, eller måske endda to film i en, lidt ligesom Adeles liv, et og to, eller Nymphomaniac, så vil jeg blive rigtig, rigtig glad. Det handler om den fordrukne forfatter Hank Moody, der kommer til at knalde en mindreårig, og samtidig forsøger at vinde sin ekskæreste tilbage i Los Angeles, hvor der er masser af knalleri. Og hvem skulle instruere? Det skulle Richard Linklater, fordi den mand er så ægte en instruktør. Og hvem skulle spille Hank Moody? Stadig David Duchovny, fordi ingen kan snakke om banaliteter, kønsbehåring og rock and blazer som den mand. Piece of shit. LA Magazine, blog number one. Hank hates you all. A few things I've learned in my travels through this crazy little thing called life. One, a morning of awkwardness is far better than a night of loneliness. Two, I probably won't go down in history, but I will go down on your sister. And three, while I'm down there, it might be nice to see a hint of pubis. I'm not talking about a huge 70s Playboy bush or anything, just something that reminds me that I'm performing cunnilingus on an adult. But I guess the larger question is, why is the City of Angels so hell-bent on destroying its female population? Californication, the movie, er altså på min anden plads. Nu er der nogle af de ting, jeg har på min liste, som du ikke har set. Jeg har ikke fået set Californication. Nej, og du skal se første, anden sæson, og så hvis du elsker det lige så meget som mig, så skal du gå videre til tredje, fjerde, og så tænke det. Og så bare tænk for dig selv, sig ind i dit hoved, den slutter ved fjerde sæson. Og han levede lykkeligt til Ja, lige præcis, fordi det kan også ses som en slutning. Det kan det også i slutningen af tredje sæson, men så er det rigtig, rigtig sørgeligt. Okay. Så jeg synes lige, man skal tage fjerde med. Ja. Og jeg synes virkelig, at de første to sæsoner, det var min bibel på et tidspunkt, hvor jeg gerne ville være manusforfatter, fordi jeg synes, selv de banaliteter, han siger det der med, one morning of awkwardness is better than one night of loneliness. Det er en mega fed replik, og han skriver så åndssvagt godt, Tom Capinos, og så begyndte han, og jeg tror, han begyndte at tjekke mindre og mindre til serien, og hive andre ind over, og så vi har set det igen med Dexter for sæson 5, det der med, når der kommer andre showrunners på, og begynder at overtage, så bliver det bare, Det er virkelig, virkelig ærgerligt. Men nu er jeg meget, meget spændt. Hvad har du på din første plads? Jeg er meget spændt på, om der er nogen herinde, der overhovedet kender den. Jeg bliver lidt skuffet, hvis der ikke er, men heller ikke så overrasket, fordi det er altså en virkelig obskur lille sag. Og jeg har nævnt den en gang før, hvor du grinede lidt af mig. I 2019 dukker Harrison Ford som Indiana Jones op for tilsyneladende sidste gang. Der er dog ingen tvivl om, at Disney på en eller anden måde fører serien videre, enten med en yngre Dr. Jones eller med en anden karakter fra filmene. Mit bud, det er stadigvæk, jeg ved godt, du hader det, men Tony Jaa eller Iko Uwais som Short Round. Hvor blev der stille. Jeg er stadig meget alene med den tanke. Men fortsætter Short Round, kampsport, Short Round, jeg ved godt, han er en forfærdelig i toren, men i Indiana Jones' eventyr. Men jeg har faktisk et bud, der er endnu bedre. Lad Harrison Ford lægge Indiana Jones i graven med den sidste film, og lav i stedet en film ud af den serie, der ligger på min første plads. For den skarpe lytter af podcasten har jeg nævnt den en gang før, nemlig Guldabens Hemmelighed. Eller Tales of the Gold Monkey, som den hed på amerikansk, som er oplagt som en ny filmfranchise. Er der andre end mig her i aften, der kender den serie og har set den? Igen dyb stillhed. Jeg skal begynde at vende mig til det. Den er også virkelig. Jeg tror, altså jeg så den dengang på kanal 2 eller et eller andet en sen aften, og jeg husker de første par afsnit, og den har aldrig været vist siden. Man kan få den på en DVD-udgivelse fra USA nu, men den er virkelig obskur. Men Tales of the Gold Monkey havde premiere i 1983 og er uden tvivl en reaktion på den overvældende succes af den første Indiana Jones film året før. 42. Det var 81, ikke? Jo, det var. Indiana Jones film to år før. Den foregår i 1938 og følger piloten Jake Cutter, der flyver lastfly i det sydlige Stillehav, sammen med sin enårede Jack Russell Terrier Jack, der kan gø en gang for ja og to gange for nej.
Oprindeligt havde den et falsk øje lavet af opal og safir, men det mister Jake, altså hunden i et pokerspil, som det første i pilotafsnittet. Det gav ikke mening. Den tager jeg lige igen, den replik, jeg sagde forkert. Fordi jeg skulle lige tørre, om det var en tegnefilm. Det er en mega fed serie om en hund, der spiller poker, når den er totalt fed. Det er fuck Indiana Jones. Det er det meget bedre. Jack Russell Terrieren Jack. Oprindeligt havde den et falsk øje lavet af opal og safir, men det mister Jake i et pokerspil som det første i pilotafsnittet. Sammen kommer de både i kambolage med nazister, slavehandler og en japansk prinsesse. Serien den har samme fornemmelse og glæde for eventyr som Indiana Jones. Serien er til åbenlyst rip-off, ja, men den står alligevel også på egne ben. Og som filmfranchise er jeg sikker på, at dem kunne gøre det samme. Derudover, som jo har fået bevist, så er serien så tilpas obskur, plus at den kun fik en enkelt sæson, før den blev afbrudt, at der nok ikke ville være det store ramaskrig, hvis man lavede en filmudgave af den. Jake Cutter? Ja. Jake, I just remembered what I had to tell you. What? Guess what, Jake? That's Bobby's husband. You're Bobby's husband? Well, what are you mad at me for? All I did was fly your wife around the islands trying to find you. I wasn't lost. Oh, I think I can explain it. I den rolle, der vil jeg kunne se en fyr som Chris Pratt. Ja, det, ja, det er så meget pølsemandens Harrison Ford. Men Chris Pratt i den rolle som Jake. Jeg tror, det fungerer. Ja. Jeg sad bare svømmet væk, faktisk, fordi jeg synes den så meget fed ud. Det er ret fed. Jeg er vild med det der, du ved, det der Indiana Jones æstetik. Jeg er en sucker for det. Og det fede er jo, at med mindre, og det er jo sikkert det, de gør, de går tilbage og laver en ung Indiana Jones, så det ved jeg ikke, hvad jeg synes om. Nu må de bevise mig, eller modbevise mig. Men jeg så hellere, at de gjorde sådan noget der, lavede det til en film, og folk kunne sige, ja, det er en kopi af Indiana Jones. Ja, god fanden er det. Men det vil alle film, der er sat i det årti, man er sidst og sådan noget, alligevel være. Men man vil alligevel kunne finde sin egen stil med den der serie, og gøre det til en film, der vil kunne noget andet end Indiana Jones. Samtidig med, at vi får lidt stillet den sult, vi jo mange af os, vil jeg tro, hvis ikke alle sammen, har efter lidt mere Indiana Jones eventyr. Nå, du mener efter 4'eren? Nå, okay. Ja, 4'eren. Hvad var det, den hed? Guldabens hemmelighed? Nej, den hed Krystalkranens Kongerige. Nej, den her serie. Ja, Guldabens hemmelighed på dansk, eller Tale of the Golden Monkey. Det var min første plads, så er jeg spændt på at høre, hvad du har på din. I 2010, der startede en serie, som har opnået mange ting. Den har slået seerrekord, og så har den også gjort, at vi er blevet rigtig, rigtig trætte af zombier til en vis grad. Jeg taler selvfølgelig om The Walking Dead. Der findes tegneserier, som jeg ikke tror, man kan filme eller må filme, som for eksempel Watchmen, som Zack Snyder han tørrede røv i. Og så er der The Walking Dead, som jeg tror på kan blive til en god filmserie, snarere end en hate-watch-værdig tv-serie. Jeg tror, at at filmatisere tegneserien, det vil hjælpe så meget på tempoet og skære alle de ligegyldigheder fra, som er med i tv-serien. Jeg tror, at en R-rated filmudgave, der var tro mod kildematerialet, vil gøre et så meget større indtryk. Og her tænker jeg blandt andet på, hvordan missionfiguren er blevet behandlet af AMC, og at spiludgaven faktisk var mere tro mod oplægget, end tv-serieudgaven er. Men vigtigst af alt, så tror jeg, at et større budget vil gøre det muligt, at vi ikke skulle opleve CGI-rensdyr som det her igen. Det der klip, det var godt nok ikke i HD, men det var ikke derfor, at det lignede lort. Det der, det er simpelthen under al kritik. Og jeg synes ikke, at The Walking Dead tv-serien er helt til rotterne. Det er bare ikke det produkt af tegneserien, som jeg som forbruger eller fan synes, jeg har fortjent. Jeg vil allerhelst tage, at de gik tilbage og lavede en filmserie ud af det i stedet, for det er et univers, som jeg holder utrolig meget af, både på spil- og tegneseriefronten. The Walking Dead er altså på min første plads.
Hvad siger du til det, fordi jeg ved, du er om muligt endnu større Walking Dead tegneseriefan end jeg er? Altså, jeg sluger tegneserien. Jeg får de der samlede udgaver, der kommer en gang om året, og gør, som det første lægger mig ned og læser dem. Og jeg elsker tegneserien. Det er noget af det bedste, jeg har læst det på tegneserien. Og jeg vil sige, at jeg synes, Walking Dead-serien startede fantastisk godt. Frank Darabont, der med på første sæson, han skabte noget, jeg ikke havde set før i tv-landskabet, og jeg elskede den. Og så stod jeg mere og mere af på den, fordi at der gik, jeg tror der var sæson 2, hvor det meste af sæsonen foregår på en gård. På en gård, ikke? Ja. Og så døde jeg i sæson 3 og havde lod den ligge i meget, meget, meget lang tid og tænkte, okay, fuck det, jeg holder mig til tegneserien. Så jeg begyndt at starte lidt op igen, men aldrig kommet rigtig i gang, men jeg hader ikke tv-serien. Nej, det er det samme her. Jeg hader den ikke, men jeg er stadigvæk klar til tegneserien, fordi den gør så mange vildere ting. Akavet, skal vi tage hul på? Skal jeg sige det med honorable mentions? Ja. Bare fordi jeg troede, du ville tilføje noget her. Nej. Kæft, men det er godt, vi kan klippe det her. Men nej, jeg synes også, det kunne være interessant at lave det som en film, eventuelt en filmserie, og se, hvad det kunne gøre med universet i det format. Skal vi tage hul på vores honorable mentions? Ja. Jeg vil gerne starte ud med en hel del surprise. Jeg har blandt andet House of Cards, og den første sæson af House of Cards var helt igennem fantastisk. Det er slet ikke det. Og så blev det langsomt mere og mere utroværdigt. Og det kunne have været en fremragende politisk thriller, en enkeltstående film, hvis David Fincher bare havde instrueret filmen fra start til slut. Jeg mener, han instruerede de første to afsnit i første sæson, og hvor vil jeg bare gerne have, at den var afrundet der, fordi jeg stod fuldstændig endnu. Jeg har det lidt på samme måde med den, som jeg har det med Orange is the New Black. Det var som om, at der var nogen, der tænkte, ja, men er det fjollet nok i Orange is the New Black, og ja, så kørte det helt af sporet i tredje sæson. Desperate Housewives var da meget fedt, ikke? Vi skal lave det som Desperate Housewives, ja, der det var mest fjollet. Yes, men det, jeg har det splittet omkring, og det er også derfor, den er på mine honorable mentions, fordi at hvis vi tager det isoleret set, ikke, så er første sæson af House of Cards, ligesom med første sæson af Homeland, det er den perfekte thriller-serie. Ja. Altså, de er perfekt orkestreret, og de udspiller sig helt perfekt, men det er bare fordi, efter de efterfølgende sæsoner, der synes jeg virkelig, at jeg har tabt interessen. Ikke? Ja. Så det er derfor, jeg tænkte, at det kunne bare have stået meget stærkere som en enkeltstående film. Jeg har også Mr. Robot, og det er faktisk det samme som med House of Cards. Nu har jeg ikke set anden sæson endnu, men jeg synes, at første sæson af Mr. Robot, effektfuld som den var. Så jeg håber ikke, jeg spoiler noget for folk herinde. Jeg skal nok lade være med at sige, hvad det egentlig er. Jeg vil bare sige, at de fleste, der har set Mr. Robot, de venter rimelig længe med at komme med det reveal, som vi alle sammen havde gættet. Ikke? Jo. Ja. Godt. Jeg tænker, at en filmudgave ville have gjort det mere effektfuldt. Ja. Det er svært for mig at kommentere på det, uden at spoile for dem, der ikke har set den endnu. Ikke? Men jo, jeg tror også, en filmudgave kunne være interessant, men så tror jeg måske, at jeg skal veje mine ord, at det ville komme til at ligne noget for meget, som vi har set. Noget, som den skæver før. Til. Ja. Dem, der har set den, ved godt, hvad det er. Jeg vil ikke spoile det. Men ja, jeg har heller ikke set sæson 2 endnu. Jeg er meget spændt på, hvad de vil gøre videre, hvor de vil tage historien hen med en sæson 2. Præcis. Det er lige nok det, jeg tænker. Og det er også det, jeg tænkte i slutningen af anden sæson med House of Cards, hvor jeg sådan, okay, nu har I da virkelig problemer med at bevare spændingen. Nu synes jeg nærmest, at det går sådan lige pludselig lidt for hurtigt. Jeg har også, om end det ikke er Elias, esoterisk, så har jeg også et lidt mindre kendt bud, når det kommer til ting, som jeg gerne vil have lavet en film ud af, i stedet for en tv-serie, og det er komedieserien Bored to Death. Jeg ved ikke, om du nogensinde har set den. Jeg tror, jeg prøvede et enkelt afsnit på et tidspunkt. Ej, synes du, du er så dårlig? Jeg tror, jeg var meget træt. Jeg kan ikke huske det. Jeg kom aldrig videre i den. Okay, folk, der lytter til podcasten, er ikke særlig overrasket over, at jeg er kæmpestor fan af Raymond Chandler og privatdetektivsuniverset og alt det der. Og Bored to Death, det var en HBO-serie, der vist nok kun fik to sæsoner med blandt andet Ted Danson i en af sine bedste roller nogensinde, ud over Cheers. Jeg elsker Cheers. Så var det Zach Galifianakis, som vi elsker i alt. Og så var det Jason Reitman. Jason Schwartzman, den tager igen. Og så var det Jason Schwartzman, der spillede hovedrollen, som en fyr, der er i et meget hårdt brud for ham psykisk, så han beslutter sig for at blive privatdetektiv. Og det lyder fuldstændig åndssvagt, men det er et rigtig stærkt setup til en quirky indie-film, tror jeg, som kunne blive instrueret af alle andre end Wes Anderson. Jeg skulle lige fordi jeg har det op til her med Wes Anderson. Det lyder virkelig som en Wes Anderson-film. Yes. Så det kunne være interessant, hvis det var en anden Plus, Wes Anderson. Det er også Jason Schwartzman, så det er bare meget vigtigt, at det ikke er Wes Anderson. Ja, præcis. Jeg har også The Last Man on Earth, og det her det er ret interessant, fordi at det er noget så våget som en serie, som jeg slet ikke har set. Men det er en serie, som jeg synes på papiret virker som en ret idiotisk præmis at lave en tv-serie ud af. Fordi
at jeg har liket siden på Facebook, så jeg har alligevel fået spoilet alt, hvad der er sket. Men det undrer mig bare, hvis man skal bevare spændingen i en serie, der handler om, at der er ét levende menneske tilbage på jorden, så har man fandme nogle problemer. Og ja. Det lever serien heller ikke op til. Men er hvert afsnit kun en halv time? Ja, det mener jeg. Will Forte er en gudsbenået komiker. Jeg elsker ham. Christian Schaal er simpelthen så dødscharmerende. Men jeg synes bare, at det lyder ufatteligt tyndt, og jeg har også hørt, at den bliver dårligere og dårligere, som serien skrider frem. Men det er sådan en serie, som jeg stadig, hvis folk lytter med derude, som jeg stadig er spændt på at se, om ikke kan komme til Danmark på lovlig vis på et eller andet tidspunkt. Jeg vil også meget gerne se den. Ja. Jeg har mange flere, men vil du ikke lige komme på banen? Jo, jeg har en serie, som jeg nævnte på gang før, med Luke Perry, Dylan fra Beverly Hills 90-110, og Malcolm Jamal Warner, som spillede Theo i The Cosby Show i hovedrollerne. Det er serien Jeremiah. Den foregår 15 år efter en virus slog alle over 13 år ihjel, og de overlevende lever nu i en post-apokalyptisk verden. Serien den fik kun 2 sæsoner og er løst baseret på den belgiske tegneserie af samme navn. I tegneserien er der ingen virus, men stadigvæk et post-apokalyptisk USA, hvor Jeremiah og Curdy rejser rundt. Jeg var ret glad for serien, og er ærgerlig over, at den ikke fik mere end 2 sæsoner, for der var stadig masser af potentiale at komme efter. Men jeg tror faktisk også, at der kan ligge en virkelig god og effektiv film i materialet. Og det undrer mig, at tegneserien ikke er blevet hævet frem og lavet til film endnu, fordi der er masser i historier der at komme efter. I den grad, og det er noget, der godt kunne laves en filmserie ud af, ja. Altså simpelthen en franchise. Jeg har også Jericho. Ja, kan du huske den? Post-apokalyptisk. Jeg fik aldrig set den. Ja, men det var mere et scenarie om nogen, der var afskåret. Nu skal jeg lige se, om jeg siger det rigtigt. Det var det, man fik at vide i folkeskolen. Man skal passe på, man ikke sagde omskåret for afverdenen. Mm-hmm. Ja, afskåret for omverdenen. Og det var en tv-serie, der hed Jericho, der handlede om det her med, at der var en atomeksplosion i nærheden, og så blev de sat i karantæne. Og den fik desværre kun 2 sæsoner. Og ret mig, hvis jeg tager fejl derude, ikke nu her, men inde på Facebook eller sådan noget. Jeg mener, den blev cuttet af tidlig i anden sæson. Eller også så rushede de til at skrive en eller anden slutning, fordi de blev cancelet halvvejs inden. Ja. Så det var meget afbrudt samleje på en eller anden måde. Og jeg vil gerne have, at de lavede, igen fordi det er et fedt setup. Det kunne have været enormt effektfuldt. Hvis du ikke har andre til det her, så har jeg subcategory, som jeg gerne vil bevæge mig ind i, der lyder, hvis de bare kunne få en afsluttende film, tv-serie. Ja, jeg er ikke helt færdig nu, men du må gerne, ja. Så kan vi ryge tilbage på sporet. Helt sikkert. Jeg har også en serie, der hedder Flash Forward, der er fra 2009. Blandt andet var den skrevet af David S. Goyer, som også stod bag Nolans Dark Knight-trilogi, eller Power Rangers. Blade-filmene og Dark City. Den var baseret på en kanadisk science-fiction-roman, og præmissen var, at menneskeheden på samme tid mister bevidstheden i 137 sekunder. I den bevidstløse tilstand ser de et glimt af deres liv præcis 6 måneder senere. Og serien følger så nogle af de her mennesker, der både prøver at finde ud af, hvad der skete, og samtidig leve med vidstheden om, hvad der sker eller ikke sker, for det kan jo være, at de ikke så noget i det glimt 6 måneder senere. Serien blev droppet efter kun 1 sæson, og jeg husker den også som værende en anelse langtrukken, men lav en film og baser den mere på bogen, fordi i bogen, der havde menneskeheden også blackout, men fik et glimt af deres liv cirka 21 år og 6 måneder ude i fremtiden. Det er en fed præmis. Helt vildt. At følge, hvad fanden, hvordan lever man sit liv velvidende, hvad man ved, hvad der sker. Altså, fri vilje og alle de her ting kan komme ind over. Ikke? Og det rørte de også lidt på i serien, bare ikke rigtig effektivt nok. Må jeg komme til min subcategory? Ja, det må du godt, fordi min passer faktisk også ind i der, nu jeg lige siger det. Ja, skide godt. Det her, det er altså et lille dyk inden for den her genre. Det betyder nu, at det er bare serie, som jeg gerne så, fik en afsluttende film. Og jeg behøver ikke sige meget andet, eller jeg kan lige så godt sige titlen. Det lyder, som om jeg bygger dramatisk op, uden at det vil give mening. Jeg behøver ikke sige meget andet end Ride 3. Jeg vil gerne have en afsluttende film. Og jeg ved ikke, og det er ikke fordi, jeg vil ud i computeranimation med fru Druse og alt sådan noget, men der må simpelthen, eller hvis vi tog en tidsmaskine, og så bare fik losset Lars von Trier lige i røven, så han fik afsluttet det, mens de folk fucking stadig var i live. Ja. Gik der ikke også 2 år mellem første og anden sæson? Jo, første sæson 94, og anden sæson er fra 97. Det er 3 år. Ej, det er helt åndssvagt jo. Det er det. Men det er noget, som jeg håber på en eller anden måde, der er nogen, der vil afslutte. Hvis man skulle have Druse med igen, så vil jeg sige, jamen så gå computeranimation. Lige så vel som at lave en Ghostbusters 3, lav den computeranimeret og få Harold Ramis replikker fra Ghostbusters videospillet ind, og så lad Bill Murray og Dan Aykroyd genindspille deres replikker og Ernie Hudson, og så lav en Ghostbusters 3 animeret med dem alle sammen igen. Ja. Det samme kunne man gøre her, så skulle det bare være en eller anden lookalike, eller soundalike må det være med Druse, ikke? Eller måske skulle hun bare stå i ruden, ligesom med Grand Moff Tarkin, hvor vi først tænkte, yes, I redder den. Nej, det gjorde I ikke. En fuld gennem computeranimeret Kirsten Rolfes,
og Ernst Hugo Jægergaard, og snart måske desværre også Jens Okking. Det er ved at være farligt med den serie. Jeg har nogle andre, og det er altså en Daredevil-film, som jeg gerne så afsluttet den serie, og vi snakker en spillefilm med samme tone, samme grittiness, ikke med Ben Affleck, bare rolig, stadig med Charlie Cox. Jeg tror bare desværre, at jeg synes lige, jeg læste hurtigt i dag, da jeg scrollede ned over mit feed, at Anthony Mackie, ham der spiller Falcon i MCU, han har udtalt, at de vist nok aldrig kommer til at blive blandet ind, fordi det er andre studier og sådan noget. Og sådan, give me a fucking break. I har flere penge end Gud. Nu må I simpelthen... Der er en kamp mellem Marvel filmafdeling og Marvel TV-afdeling, som I skal komme nærmere ind på her, men som har stået på i mange, mange, mange år. Der er virkelig nogle tøs fornærmede mennesker i de afdelinger. Det er helt vildt, som gør, at det her aldrig kommer til at ske. Så har jeg også en film, jeg gerne så afsluttet, den bedste komedieserie, der nogensinde er lavet. Flight of the Conchords. Jeg er i musical-humør efter at have set La La Land, og jeg ved det godt, men deres sange, både til sæson 1 og 2, de er simpelthen de er bedre end mange deciderede, rendyrkede musicals, som bare var med i deres snollede tv-serie, som var lavet for et shoestring budget, og den er så sjov, og den holder så meget. Og hvis vi sidder derude og tænker, vi har også underspillet humor i Danmark i form af klovner, Dieter Louise, nej, I har ikke set underspillet humor, før I har set Flight of the Conchords. Det er nærmest ikke eksisterende. Det er flatliner, hvis man kiggede på sådan et lægeapparat fuldstændig. Så har jeg også en, som jeg kunne forestille mig, at Russo-brødrene, der har taget tøjlerne inden for de store MCU-film lige nu, godt kunne lave en afsluttende film med. Det vil klæbe dem, hvis de gik tilbage til en tv-serie som Arrested Development. Og så afsluttede Arrested Development ordentligt med en film. Jeg havde ikke den store fidus til fjerde sæson af Arrested Development, som Netflix lavede. Den var okay, men det var som om, at de havde tænkt, vi bliver nødt til at lave den, selvom alle skuespillerne er spredt. Ja. Og jeg vil ikke have, at Job og Tobias ikke er sammen. Det giver ikke nogen mening. Nej. Jeg vil have, at de er sammen og er skabet over for hinanden. Så det virkede bare underligt, at de var spredt for alle vinden i den sæson. Så jeg vil gerne have, at den får en afsluttende sæson. Og så den vigtigste. Jeg har gemt det bedste til sidst, ligesom Linda Andrews i X-Factor. Nu skal I høre her. En sidste ting, som jeg har her. Det er en tv-serie. Og jeg vil bare sige, Six Seasons and a Movie. The show's gonna last 3 weeks! Six Seasons and a Movie! Det, de spoofer her i den her scene, det er en tv-serie, der hedder The Cape, som fik en meget, meget kortlivet karriere. Eller den blev taget af efter 6 afsnit eller sådan noget. Så det er næsten rigtigt det, at Joe McHale, han siger det der med, at den kommer til at holde 3 uger. Og så siger Arbet på vej ud, Six Seasons and a Movie, og det blev til et hashtag. Og der er lavet 6 sæsoner af Community, og der skal komme en film. Det bliver der simpelthen nødt til. Det bliver det nødt til. Min sidste honorable mention, det er en serie, der allerede har fået et serie-reboot i 2009, som bestemt ikke var katastrofal, men som heller ikke var oppe på siden af den originale fra 1983. Her ankommer 50 rumskibe og hænger over flere storbyer i hele verden. Noget eller Independence Day, i hvert fald noget, som Independence Day har været mere end inspireret af. Og de menneskelignende rumvæsener insisterer på, at de kommer med fred og ønsker at samarbejde med jordboerne om at dele jordens ressourcer mod de besøgendes teknologi. Men en lille gruppe af jordboerne køber ikke præmissen. Surprise. Og mens de fleste jordboere og medier er forblændet af de charmerende rumfolk, opdager de den egentlige og dystre bevæggrund for besøget. Det sker i denne scene fra serien V, hvor videojournalisten Mike Donovan har snedt sig ombord på moderskibet over Los Angeles og, meget heldigt faktisk, fanger deres snak om deres skumle planer samt ser deres foretrukne spise. Og for en god ordens skyld skal jeg lige advare om, at hvis der er nogen, der ikke har set serien nu, så er der altså lille spoiler i det klip, der kommer nu. The operation is working perfectly. Scientists are being ostracized, disorganized throughout the world. The problem is, our leader then says, why not convert them all? He doesn't understand that the human will is much, much tougher than we bargained for. To convert them all would take forever. However, we will continue to refine the process. Yes, I'm sure you will, successfully. You must find the most effective and efficient methods to be used against them. Well, I don't think our leader could have possibly chosen anyone who could do a better job than you. Take the gas.
Første gang, jeg så den her serie, det var en morgen, jeg var stået op. Min far og mine forældre lå og sov igen og prøvede at vække den, fordi jeg kedede mig. Så sagde min far, men jeg har optaget, der var sådan noget eller andet på Sveriges TV1 om nogle rumskibe. Den optur bare. Gå ind og se den. Fedt, Star Wars-fan. Så gik jeg og så den. Fuck mig. Altså, så kom det der, ikke? V er nok den mindst subtile allegori over nazisme, massehysteri og mediernes magt, men det er stadigvæk desværre højaktuelt i dag, og et koncept, der let kan fungere i spillefilmsform, der let kan fungere i spillefilmsform, og sætte Catherine Bigelow til at lave den her film. Fuck yeah. Ja, ikke? Så tror jeg, vi har fat i noget her. V, dramatisk pause, V er den sidste af mine honorable mentions. Og med det er vi færdige med vores top 3 for den her gang. News team assemble! Jeg bliver lige nødt til at holde et møde for åben mikrofon med min kære kollega, Elias Elliot. Elias, ja. Vi har gået langt over tid, ja. Og vi er kun kommet til Han Duo News. Ja. Så vi ser en trailer, ja. Yes. Og så prøver vi, men vi kan jo ikke fatte os i korthed, for jeg har... er det okay med jer? Er I trætte? Er I trætte? Okay, altså, vi tager det ikke personligt, hvis I tænker, åh, jeg skal lige op i barn og have en kop kaffe eller noget soda eller en cola eller sådan noget. Bare gør det. Men ja. Imens, det er ikke sådan noget, I skal sidde stille. Det fordi jeg kunne godt forestille mig, at vi kører en halv time nu, og jeg ved godt, der er varmt herinde og sådan noget. Men er det cool med jer? Fedt. Må jeg så lave mit mega fede nedlæg? Ja. Yeah. Den jingle betyder selvfølgelig... Okay. Den jingle betyder selvfølgelig, at vi skal have... Jeg kan heller ikke grine, så lyder det som en idiot. Løj, bænk. Den jingle betyder selvfølgelig, at vi skal have nyheder fra tv-seriernes, filmenes og spillenes verden. Og Elias, hvad har du med til os? Jeg har en masse forskellige. Den første, det er mere sådan en servicemeddelelse, som de fleste herinde måske allerede ved, og også dem, der lytter med. Men alligevel, Game of Thrones. Det er snart blevet tid til spoilersæsonen igen, hvor vi alle sammen får ødelagt vores dag, fordi at Politikken og andre medier, de går ind og spoiler, hvad der sker i Game of Thrones. Det sker fra den 17. juli i år, hvor at den 7. Er det? Nej. Jo, 7. Det er 7. sæson. Jo, jeg har forberedt mig rigtig meget til aften. Hvor den næst sidste 7. sæson, hvor den 7. og næst sidste sæson af Game of Thrones får premiere. Den nye sæson bliver på 7 afsnit, og den 8. og sidste sæson bliver til næste år og bliver på 6 episoder. Ja. Hvorfor kunne de, jeg ved det godt, altså rent praktisk og penge og så videre og holde den kørende, ikke? Men hvorfor fuck ikke lave en sæson på 13? Altså, de laver 10 episoder per sæson, og nu er det sådan lidt, nej, vi deler den op, og så får I 6, og så ikke så meget. Jeg vil hellere have 13. Vil du hellere have det hele på én gang? Ja. Nej, men det ved jeg godt. Hvad er det nu? Men det er bare sjovt, fordi nu vender vi faktisk lidt tilbage til det, vi snakkede om før. Jeg klikkede på Facebooks sponsoreret opslag for, at der kommer en sæson 2 af Taboo. Ja. På HBO. Fedt for dem. Folk skriver, det er simpelthen for dårligt, at der kun var 8 afsnit i en sæson. Hvor jeg har det sådan, okay, I synes, at de 8 afsnit var for lidt. Og der er det, jeg sidder og tænker, at folk er blevet for grådige. Jeg tror faktisk, det er en ret god tilvændingssag, det her med at cutte det ned. Plus har de jo også sagt, at det er fordi, at det ikke noget med, at budgettet er så meget, at det er så stort, at de bliver nødt til kun at lave 6. Det er det eneste, de kan. Prøv at høre, og det er ikke fordi, at jeg vil tale ondt om Game of Thrones, fordi det er en af verdens bedste serier. Men der er også nogle steder, hvor man tænkte, vi havde ikke behøvet at se Littlefinger stå og gokke derude. Altså, ej, der er, men det var godt. Ja, men der er nogle scener, hvor man sidder og tænker, de kører lidt længere, end de egentlig behøver. De havde set 1864 af Ole Bornedal. Ja. Der er det lavet den der scene. Fuck, det er creepy. Men ved South by Southwest, den nyligt overståede festival, sagde den ene af de to showrunners af Game of Thrones, David Benioff, tror jeg, man udtaler hans navn som, at HBO højst sandsynligt, hvilket vil sige helt sikkert, selvfølgelig gør det, vil lave en spin-off-serie, dog uden de oprindelige showrunners involvering. Yes. Fordi der er tilsyneladende en masse materiale, George R. R. Martin har skrevet også, lidt eller Tolkiens appendix. Ja, men der er nogle bøger, som også handler om historier, der ikke er, eller der er sat i Game of Thrones-universet, men som ikke er en del af bøgerne. Ja. Det er sådan nogle ekstra bøger, som også han har skrevet, hvor man kunne bede ham om at fokusere på de rigtige bøger, de er trods alt vigtigst i den kanon. Der er kæmpe forvirring omkring Marvels udgave af, der er kæmpe forvirring omkring Sonys udgave af Marvel, og så MCU lige i øjeblikket, fordi den Venom-film, som Sony længe har ønsket at lave, den kommer åbenbart i 2018. Men Sony kalder den en spin-off til Spider-Man Homecoming,
Men Sony er jo ikke inde over MCU. Nej, men... Jeg ved de godt... De står vist lidt på... Altså, de er jo involveret i den, men... Men jeg tror ikke, at de er kreativt involveret i den. Nej. De har lavet en eller anden deal, og ligesom sagt, vi får nogle af alle de penge, som jeg ved, Spider-Man får, når I endelig tager af den, fordi I ved, hvad man skal gøre med den karakter. Ja, det er bare stadig underligt, at de siger, at den hører til MCU, mens det er Sonys udgave af Marvel, som jo... Altså, fordi at vi er jo alle sammen glade for, at Tom Holland han overtog positionen som Spider-Man. Eller det håber jeg, vi alle sammen er. Det er sådan lidt piggyback riding, ikke? Jo, fuldstændig. Det tror jeg sådan lidt. Det bliver sikkert en succes, så nu laver vi noget, der minder om det. Venom-filmen er sat til at komme samme uge i 2018 som en anden film, nemlig Pigen, der legede med ilden-remaken, toren til Fincher's Girl with the Dragon Tattoo. Den får titlen Girl in the Spider's Web, og det bliver ikke Fincher, der skal instruere, og det bliver ikke Rooney Mara, der skal spille Lisbeth Salander, og det bliver ikke Daniel Craig, hvilket giver hat-mening, hvis du spørger mig. Hvorfor er det sådan tor? Jamen, det er jo baseret på den nye bog, som ikke var skrevet af, hvad hed? Han hed Stig Larsson, ja. Som er lavet på den, baseret på den nye bog af Daniel Lagercrantz, som ikke var Stig Larsson, der skrev de oprindelige bøger. Og jeg tror faktisk, hed den Pigen, der legede med ilden? Nej, den hedder Girl in the Spider's Web. Ja. Men det er... Det ved jeg ikke, hvad hedder den på dansk? Er der nogen, der ved det? Pigen i spindelvævet, who gives a fuck? Ja. Pigen med spindelvævstatoveringen på ryggen. Men den er instrueret af ham, Fede Alvarez, som lavede Don't Breathe. Og det tror jeg godt kan blive interessant. Ja, og hvem tror du så, han kommer til at kaste i hovedrollen? Kunne det være Jane Levy, som han har brugt i hovedrollen i både Evil Dead og Don't Breathe? Det tror jeg godt, du kan regne med. Men det vil også være et godt valg, fordi hun er pissedygtig. Og jeg tror, hun gør en rigtig, rigtig god Lisbeth Salander. Ja. Men jeg tror, det er det, der kommer til. Men jeg vil bare hellere have Rooney Mara. Jeg vil gerne have Rooney Mara i alt, faktisk. Hun har også været ude at sige, hun vil elske at spille Lisbeth Salander igen. Ja, det har hun nemlig. Ja. Og så har de sagt, thanks but no thanks. Nej. Idris Elba? Nej. Jeg tror, at Ridley Scott er i gang med at forsøge at sætte rekord i, hvor mange film man kan lave non-stop, inden man falder om af dødelig træthed. Udover at Alien Covenant er på vej, så er manuskriptet til den næste Alien-film, Alien Awakening, allerede klar til indspilning. Det skulle tilsyneladende være de tre film, altså Prometheus, Alien Covenant og Alien Awakening, der lavede op til den originale Alien-film, men... Ridley Scott har også sagt, at hvis Covenant og Awakening er en succes, så lover han, at han er klar med yderligere tre Alien-film. Se, jeg elsker Alien, ikke? Men nu begynder jeg at blive bange. Ja. Fordi det her, det er på vej i en eller anden udvandet, vanvittig tilstand, som jeg ikke rigtig er særlig begejstret for. Jeg tror ikke på det. Men ikke nok med det. Han tumler også med idéer til Gladiator 2. Ja. Og det er jeg meget, meget spændt på. Der kommer en lille spoiler til dem, der endnu ikke har set Gladiator. Og hvis I ikke har det, så se den, det er verdens fedeste film. Ja, fordi nu får I en fornemmelse af slutningen. Det er stadig en god film. Men i Gladiator 2, der vil han bringe Russell Crowe tilbage som Maximus. Og han har også en idé til, hvordan det kan lade sig gøre. Desværre bliver det nok ikke Nick Caves manuskript til Gladiator 2, fordi Nick Cave på Russell Crowes foranledning har skrevet et manuskript til Gladiator 2, som hed... Christ Killer. Og i den historie bliver Maximus sendt tilbage til jorden af guderne som udødelig for at slå en ny Kristusfigur ihjel, der viser sig at være hans egen søn. Og så vil der ellers i den her film være en, fordi han er jo udødelig, en 20 minutter lang montage, hvor man ser Maximus kæmpe i alle efterfølgende krige, inklusive Vietnam, og så ender han at stå som officer i Pentagon i nutiden. Det er noget af det mest syrede synopsis, jeg nogensinde har læst, og jeg vil elske at se den. 100%, jeg vil se det. Jeg vil så meget, men det bliver ikke den. Nej. Det er så ærgerligt. Det er så ærgerligt. Men det er basically åbningssekvensen i X-Men Origins Wolverine, som var det eneste gode ved den film. Ja. Det der med, at de kæmper sig op igennem krigen, hvilket jeg synes er ret interessant. Men jeg ved ikke, hvad Nick Cave han har lavet lige der. Altså, det er helt åndssvagt. Han har røget rigtig meget. Ja, han har virkelig røget en bønne. Og så er der Netflix-vognen, der bliver ved med at rulle i de her dage. De virker som om, at de har momentum, som slet ikke kan stoppe. Senest så har de bestilt et projekt, hvor Tom Hardy har hovedrollen. Andrew Dominik, der lavede den fantastiske dokumentar sidste år, sjovt nok, om Nick Cave, den der hedder One More Time With Feeling. Han skal instruere den, og Ridley Scott, apropos det, du sagde også lige før, men han løber virkelig, virkelig stærkt, han skal producere, og den kommer til at hedde War Party, og den handler om noget med en patrulje bag fjendens linjer. Det er lige meget. Prøv at høre. Tom Hardy er med. Og Ridley Scott producerer, og Andrew Dominik skal instruere. Det er nok til, at jeg er fuldstændig med. Meget lidt vide som den her film endnu, men jeg er meget, meget spændt. Og apropos det, skal vi ikke se en trailer til en anden Netflix-produktion? Jo, fordi noget af det, som vi vil prøve at gøre lidt anderledes, når vi laver de her live-ting, det er, vi har gået og tænkt, jamen, hvad kan vi gøre,
som fungerer bedst på en scene. Og der vil vi til hver live optagelse tage en trailer med, som vi synes kan et eller andet, eller som er et eller andet helt vildt og stort, som vi ikke kan vente med at se. Og det er jo selvfølgelig dybt partisk i den her sammenhæng, fordi at til den første podcast, vi nogensinde lavede, der havde Evan Katz, som er instruktør på den film, der hedder Cheap Thrills, og den kommende film, der hedder Small Crimes, han havde tid til at snakke med mig og Elias. Og han havde tid i halvanden time eller sådan noget. Vi kunne slet ikke slippe af med ham, faktisk. Nej. Så det var vores første podcast, så jeg har et eller andet svagt punkt for den her mand, fordi han er så awesome og så overskudsagtig. Han gad at snakke med os. På det tidspunkt, der kunne vi ikke engang sige, at vi har så og så mange downloads. Han kunne bare sige, jeg ved ikke, hvem I er. Hedder I han Duo, det er et fjollet navn. Jeg tror, han gjorde krig med vores navn, faktisk. Ja, det tror jeg også. Men jeg har en svaghed for ham, og det er ham, der har lavet den her film, som vi skal se trailer for. Må jeg lige sige en sidste ting? Ja. Læg mærke til, at der er en figur, som er spillet af Macon Blair, som man kender fra Green Room og Blue Ruin, der har skrevet manus til den her film. Han optræder i et splitsekund, og han siger, Jim fucking Bennett, eller sådan noget. I skal bare lige lægge mærke til ham. Og I vil også kunne genkende hovedpersonen. So what do you think, Joe? I don't think that's for me to say. Second chance. I mean, it's a nice idea, but... I made terrible choices. I drove my family away. I hurt people. I can't do anything about before that's done. I can show people I've changed. Would you like to take communion before you go? Oh, no, I'm good. What are your plans for work? We don't want things going back to how they were. Joe motherfucking Bennett. Scotty, look at you. Clean slate, huh? Oh, yeah. And I'm ready to move ahead with good life. Whoa. Oh. I hate to break it to you, but you're on the hook here, Joey. Manny's gotta go. Old man's craving salvation by way of confession. But I paid my time. I just want everything to stay in the past. You left Phil breathing all those years ago, or it wouldn't be a problem now. The way I see it, it's your mess. Now you fix it, or I'll assume that we're at odds. It's happening all over again. That prosecutor is gonna give me the death penalty. Back then, was there ever any talk about what happened? Maybe it wasn't an accident? Hey, fellas! You are not welcome here. Your first night home, you're out till dawn. It's impossible to you that I might have changed. Have you changed? Det var traileren til Small Crimes, der altså er skrevet af Macon Blair og instrueret af Evan Katz. Og jeg har set Macon Blairs instruktørdebut, der udkom på Netflix tidligere på året. Den, der hedder I Don't Feel at Home in This World Anymore. Jeg ved ikke, om der er nogen af jer, der har set den, men jeg vil varmt anbefale den. For den er virkelig flot og super underholdende. Ja. Og det sjove er, der spiller Macon Blair en rolle, en lille bitte rolle i den, som ligner den her samme rolle til forveksling. Og der er det, at jeg bliver nødt til at blive proaktiv, og så går jeg på Twitter. Og så skriver jeg til Macon Blair, Theory time! Are you the same character in Small Crimes as you are in I Don't Feel at Home? Is this the beginning of an MBCU, altså en Macon Blair Cinematic Universe? Og han svarer ved at hive instruktøren Evan Katz ind i samtalen, og Evan Katz svarer så, at det faktisk er hans interdimensionelle klon. Og jeg svarer ved at være enormt cool, stille og rolig over, at der er en god instruktør og en skuespiller, der svarer mig, og jeg skriver... Ah, jeg fanboyer for sindssygt lige nu. I har reddet hele mit år. Jeg elsker jer. Jeg kan ikke vente med at se Small Crimes.
Lad mig gætte, du hørte ikke mere fra dem? Nej. Ej, de gav mig trods alt et like a Reno begge to. Tak fordi, at du har misset vores chance med at få endnu et interview med Evan Katz. Tak, tak, Jacob. Tak. Jeg tror virkelig, at den her er fed. Jeg tror faktisk ikke, at traileren, selvom jeg synes, det er en ret fed trailer, yder den super meget retfærdighed. Den har også været vist på South by Southwest Festivalen her for nylig, og har virkelig god buzz med sig. Ja. Det kaldes sådan en meget, meget gritty neo-noir, meget voldsom film, som skulle være helt, helt fantastisk. Og nu når vi snakker om South by Southwest, ved du, hvad for en film, der har fået stående ovation? Ja, jeg ved godt. The Masterpiece, som den hedder nu. Filmen, nej, den hedder, undskyld, den hed før The Masterpiece. Filmen, der er bygget på Greg Sesteros bog om at være med i skabelsen af The Room. Nu er den gået tilbage til at hedde The Disaster Artist. Ja. Ikke? Den fik stående ovation, og folk snakker allerede nu Oscar. Om Oscar-boss til James Franco. Er der nogen herinde, der ikke kender til The Room? Ræk lige hånden i vejret. Nej, det er godt. Godt. Det her... Åh, nu kommer jeg ud af sidespor igen. Jeg glæder mig sindssygt til at se den film, og jeg synes, det er fantastisk meget, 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 meget hurtigt, fordi Tommy Wiseau, der lavede The Room, han sendte den jo ind til Oscar-nomineringen dengang i 2003. Den blev ikke nomineret. Men prøv at forestille dig, hvor smukt det vil være, og det mener jeg helt, helt oprigtigt, hvis den går full circle. Ikke? Greg Sestero skriver en bog, som rører folk på den måde, Tommy ville have, at folk skulle blive rørt omkring The Room. Som vinder for Best Adapted Screenplay. Ja. Og så går den hen, og så vinder James Franco en Oscar for at portrættere Tommy Wiseau. Så et eller andet sted, jeg tror ikke Tommy ser det på samme måde, men et eller andet sted, så kunne han ende med at få den Oscar. Ikke? Jeg vil elske, hvis det skete. Ja. Men den glæder mig helt meget. Men tror du ikke, Tommy Wiseau vil gå... Der vil ske en af to ting. Han vil gå helt i hundene, eller også så vil hans ego sådan... Jeg skulle lige til at sige for alvor eksplodere, men om muligt blive endnu større. Det sidste. Ja. Hans ego vil blive fuldstændig vanlig. Men Small Crimes... er en film, jeg glæder mig helt sindssygt til. Jeg tror virkelig også, at det er en film, som vil kunne give Nicolai Coster-Waldau endnu mere super interessante roller, for der er ingen tvivl nå, om... Nå, mere end Gods of Egypt? Meget, meget, meget lidt slår Gods of Egypt. Men det, jeg tror faktisk, at det er rigtig, rigtig godt, at han kommer med den her film nu, efter Gods of Egypt. Selvom han selvfølgelig stadig har Game of Thrones, ikke? Men her, der tror jeg virkelig, at han kommer til at vise, hvad han kan, og jeg tror, at det her kommer til at være kæmpe, endnu større springbræt for ham, end Game of Thrones har været. Jeg har en rigtig, rigtig vigtig nyhed, nok den, som allerflest af jer har ønsket, vi tager op, og den er svær at komme udenom i de her dage, men det er kommet frem, at Warner Brothers pynser på et Matrix reboot. Og vi lavede en afstemning på Twitter for at høre jer, om I mente, at det var en god idé, og jeg kan fortælle jer, at resultatet blev 38%, der svarede nej, 37% valgte anden svarmulighed, der lød nej, og 25% svarede nej. Det er dog kommet frem, skal lige siges, at Zach Penn, som bliver manusforfatter på det her projekt, han har sagt, det er altså ikke en reboot eller et remake, og hvis jeg skulle caste Neo, så skulle det selvfølgelig være den kære Keanu Reeves. Hvor det er, jeg sidder og tænker, okay, går de mon prequel-vejen? Er det det, vi skal ud i? Og jeg frygter det så meget. Jeg frygter så meget, at vi skal se, hvordan Zion blev til Zion. Nej, nu skal du høre, hvad vi skal. Vi skal se, hvordan Morpheus blev til Morpheus. Oh. Det er det rygterne kører på nu. Ja. Og det er derfor, Michael B. Jordan har været tilknyttet lige til castings. Som en ung Morpheus. Ja. Altså. Jamen, der kunne man da også hive Zion-historien ind over, tænker jeg. Ja, helt sikkert. Men jeg synes, kan du huske, at der kom Animatrix? Den animerede Matrix-historie. Ja. Der var faktisk nogle ret fede historier sat bestemt. I det univers. Så, altså, det er jo ikke fordi, der ikke findes fede historier tilbage at fortælle i universet. Men altså, skal vi ikke... Oh. Ved du, hvad jeg kom til at tænke på i den forbindelse? Og det er ikke, fordi jeg vil holde en brandtale nu, men jeg holder lige en brandtale. Og det er, at jeg er faktisk lidt træt af, at alle de ting, som er nu, det er ting, der bliver støvet af og bliver serveret til en ny generation. Jeg elsker Alien. Har jeg brug for tre nye film i samme univers? Jeg ved godt, at Mad Max Fury Road teknisk set er en gammel franchise, men det er stadig en gammel franchise. Marvel-filmene, de bygger på tegneserier. Jeg synes, vi trænger til en ny Matrix for den her generation. Ja. Det tætteste, jeg kan komme på, er vel egentlig Inception, som jo heller ikke blev til en franchise, ikke? Ja. Og det er faktisk nok det, jeg elsker den allermest for. Men jeg synes bare, vi savner noget Star Wars, noget Matrix til en ny generation. Jeg synes virkelig, at der er gået længe, hvor der ikke har været originale properties. Ja, og jeg har ingen idé om, hvad det kunne være. Nej. Fordi det virker som om, at vi mangler at komme til en eller anden skillevej, hvor der er nogen, der virkelig prøver et eller andet nyt, og tør få et studie, der tør gå i ryggen på nogen, der vil gøre noget, der virkelig er nyt. Ikke? Ja, fordi det værste, de kan gøre, det er at lave tre film, der handler om, hvordan Agent Smith blev til Agent Smith. For det gjorde George Lucas, and boy, it was terrible. Oh, yeah. Ved du, hvad der også er en fortsættelse, i hvert fald skrevet til? Og skuespillerne er klar, instruktøren er klar, studiet har bare ikke sagt ja endnu. Det er Zombieland 2. Ja. Manuskriptet er klar, Ruben Fleischer, der instruerede den, han er klar, alle er klar. Men det kommer simpelthen an på, om Sony har lyst til at sige ja
til at bakke op omkring den her film. En sidste. Fordi jeg vil meget gerne se ham duo jokes. Det vil jeg også. Den sidste nyhed for i dag, det er, at der måske er nyt om den næste Cloverfield-film. Det er jo et af de shared universes, jeg elsker mest i øjeblikket, fordi de er så hemmelighedsfulde, og de dukker pludselig bare op i den blå, og de fortæller så forskellige historier, der er så løst forbundet i det samme univers, at det næsten føles som, ja, det er vidt forskellige historier. Det synes jeg er fantastisk. Men rygterne går på nu, at den film, der hedder Overwatch, er en film, der kommer senere i år. Den foregår under 2. verdenskrig og handler om nogle soldater, der aftenen inden D-dag sendes ind bag fjendens linjer på en vigtig mission i en nazikontrolleret by. Men det er ikke kun nazister, men også overnaturlige kræfter, der er på spil i byen. Og grunden til, at folk begynder at tænke, hey, kunne det være den næste Cloverfield spin-off? Det er fordi, at den er produceret af J.J. Abrams og hans Bad Robot Studio og af samme kvinde, som producerede 10 Cloverfield Lane. Så der er mange, der mener, at det her det rent faktisk bliver den næste Cloverfield spin-off, som kunne være sat i 2. verdenskrig. Det kunne være fantastisk. Det var den sidste nyhed for i dag, hvilket sige, vi kommer til. Duo jokes. Baby. Vulle har skrevet den her joke til os. Det er faktisk hendes 10-årige søn, og den lyder således. Min 10-årige søn, Cyrus, jeg håber, jeg udtaler det rigtigt, Cyrus, S-I-R-U-S, præsenterede mig for denne Honduo-joke her til morgen. Hvad siger Stan Lee, når han spiser æg til morgenmad? Excelsior! Vi har en kasse stående herinde i lokalet med en masse jokes i. Hvor er den henne lige nu? Står der. For dem, der lytter med til podcasten i dag, så har vi taget vores Honduo-jokes fra det kære publikum, der er her i aften. Vi har simpelthen sagt, det er op til jer at give os aftens Honduo-jokes lige på nær den ene fantastiske, du fyrede af, Jacob. Og det har gjort rigtig, rigtig mange, så nu trækker vi dem bare og fyrer dem af. Vil du begynde? Skal fremsiges i jeres et Han Solo... Hvad står der her? Han Solo suit? Ja. Vi gemmer lige den her. Jeg hader, når jeg ikke er god nok til at møde bosserne i min computer... Godt, jeg tager den ikke. Okay, den er faktisk ret sjov. Jeg hader, når jeg ikke er god nok til at møde bosserne i mit computerspil, og min kæreste er nødt til at overtage. Det er lidt af et buzzkill. Den her er ret vild med os. Hvad er Jabba the Hutt's mellemnavn? Pas. The? Fuck, den er god! Okay, jeg tager bare den her med. Det er ikke som sådan et Honduo-univers-joke. Hvorfor ligger halmballerne på marken? De er blevet presset til det. Det er nøjagtigt den samme, jeg har lige her. Okay, nu tror jeg får den sidste. Jeg har tidligere været medlem af Mos Eisley Cantina Band, indtil jeg gik solo. At vi skulle have sluttet med den anden. Jeg har en her også. Godt. Nok, nok. Hvem det er? Det er din eks. Eks hvem? Hvem er dem? Hvem er dem? Eks Machina. Ej, vi skulle så meget have sluttet med den der. Skal vi have flere? Vi skal have nogle flere. Jeg elsker okay. Det her. Der er to til. Ja. To til hver hedder det. Ja, okay, godt. Den her, den er oplagt, men den er god, den klassiker. Da Harrison Ford fløj han så sammen med nogen, eller fløj han solo? Jeg skulle lige lægge trykket lidt anderledes, tror jeg. Jeg tager den lige igen. Da han solo... Fuck. Bare tag din, Elias. Hvad får man, hvis man parer Optimus Prime med en traktor? Pas. En transformer. Ah! Ja, okay. Den her, det er også en klassiker. Hvad siger Han Solo, når han kommer ind til bilforhandleren? Har I sådan Ford? Klassisk.
Hvad gør man, hvis man ikke kan finde en superhelt? Pas. Så Spider-Man. Oh. Jeg har også spurgt på Twitter, har I lyst til nogle flere? Okay, jeg tænker, den her den går, fordi det er i dagens anledning. Hvad sagde Richards til Mick Jagger, da han kiggede på setlisten? It's Sister Morphin Time. Det er en Rolling Stones joke, som skulle måske lige have sat scenen først. Okay, jeg tænker, vi slutter på den her. Du har ikke flere, vel? Nej. Okay, det er Merlin P. Mann, en mand, som vi... En mand, he? Der hedder Merlin. Der hedder Merlin, som vi skylder rigtig, rigtig meget, fordi han har været med fra starten. Hvad kalder man nikotintyggegummi på kashyyyk? Chewbacca. Det er den planet, Chewbacca kommer fra. Og med det... Hvis du har en Handuo joke. Og med det er vi færdige med vores Handuo jokes for denne gang. Her til sidst skal vi huske... Nej, lidt. Undskyld. Vi skal have det helt rigtigt med. Den vil bare lige 2 sekunder. Nå, du vil gerne spille den der. Ja. Ja, det er rigtigt. Nå, vi skal have sangen jo. Det er det ja, bedste. Ja, vi skal. Ja. Der var den. Sådan. Det var han duo jokes den her gang. Her til sidst skal vi huske at uddele karakterer til i den her rækkefølge. Jeg skal lige konsultere mit manus. Okay, Power Rangers. Og vi giver som altid på skalaen 1-6, og så smider vi karaktererne sammen til sidst. Og finder gennemsnittet. Fordi vi er lidt frække. Elias, vi giver som altid på skalaen 1-6. Hvad siger du til Power Rangers? Power Rangers lader til at være tænkt som en hybrid mellem Breakfast Club og Chronicle, og det er også en god idé. Desværre lander den bare lidt flat imellem de to, uden rigtig at hengive sig til teenage-usikkerheden eller de rå konsekvenser af superkræfter. Filmen vil gerne være mere moden og mørk i sin tone, men prøver også at ramme det legesyge for serien, bare ikke rigtig så meget, og det lykkedes ikke rigtig med nogle af delene. Og i sidste ende lider Power Rangers af dens egen udgangspunkt, at det er endnu en origin-historie. For selvom at den bestemt er bedre end Fantastic Four, så følger den stadigvæk den samme opbygning, som vi nu har set rigtig mange gange før. Den prøver ikke noget nyt med formlen. Jeg kender ikke Power Rangers serien godt nok til at vide, om der virkelig er noget at komme efter, hvis man er fan. Men for mit vedkommende er det en lidt flad, og men ikke helt katastrofal omgang. Den får små 3 stjerner af mig. Go, go, Power Razzies! Jeg forudser, at filmen kommer til at vinde en del Razzies til næste år, og det vil være rigtig fortjent. Der findes måder, man kan reboote noget, og så er der Power Rangers. Man til uinspireret, anstrengende, grim, usjov, misforstået reboot skal man lede længe efter. Just because you've done something terrible doesn't make you a terrible person. Jo, din Israelite, og det er lige nøjagtigt det, du er. Du er en frygtelig instruktør. Jeg giver den 1 stjerne. Det betyder lige for at opsummere... at Power Rangers får 2 stjerner og er episodens anbefaling. Det var alt for episode 69 af Handuo. Næste gang bliver en minisode allerede i næste uge, hvor vi anmelder sci-fi thriller-gyserfilmen Life med blandt andet Ryan Reynolds og Jake Gyllenhaal. Derudover er vi tilbage igen om 2 uger, hvor vi anmelder Get Out, The Discovery og Bone Tomahawk. Ja, det er ikke det. Jo, det er. Jeg synes, folket har brug for noget Bone Tomahawk. Jamen, det synes jeg også. Og så er vi også tilbage med episode 70 om 2 uger, hvor vi Og så er vi også tilbage med episode 70 om 2 uger, hvor vi anmelder Get Out, The Discovery og Bone Tomahawk. Kan du ikke sige det der med give karakterer og huske at støtte os der og der og sådan noget? Ja. Velkommen bag kulisserne til Handuo. Indtil vi er tilbage igen, er du som altid meget velkommen til at gå ind på iTunes og give os en rating og eller en anmeldelse, hvis du ikke allerede har gjort det. Hvis du har lyst til at sponsorere os, så er det også muligt på hjemmesiden tier.dk. Adressen hedder helt konkret handuo.tier.dk. Her kan du donere en tier, eller hvad du nu har lyst til, som bliver trukket hver gang, vi udsender et afsnit. Har vi mere at sige? Nej, vi skal bare, det kan vi jo bare sige til jer, at
vi slutter ikke som sådan nu, når outro-jinglen kommer, fordi så fortsætter vi med en Q&A lige bagefter. Ja. Men husk at sige din catchphrase. Ja. Nogle rigtig fede oplevelser. Og gør det som om, du mener det. Der er 80 sindssyg. Mennesker. Er du sindssyg? Ja. Hammer that fucker home, Elias. Jeg elsker pres. Men vi er, som sagt, tilbage igen allerede om en uge, og indtil da må du bare have nogle fantastiske filmoplevelser, spiloplevelser og tv-serieoplevelser. Tusind tak, fordi du lyttede med, og tusind tak til alle jer, fordi I kom her i aften. I er fantastiske. Tak! To the king, baby. Shut your fucking mouth, you cunt! I'll rip your fucking asshole out in a minute! That ought to do it. Thanks very much, Ray.